er nogle vigtige pointer, vi gerne vil have ud i sektoren i dag. Oprindeligt så skulle vi jo have gennemført en afsluttende konference helt tilbage i april sidste år, men der er verden jo noget anderledes, og er det stadig. Så det, der så først blev skudt til et novemberarrangement, er så nu blevet til et virtuelt januararrangement. Men vi er glade for, at vi alligevel har kunne samle så mange mennesker, og at vi har kunne få samlet et så kompetent panel, som I kan se ud af dagens program. Det er sådan, at vi ligger ud med sådan en indflyvning fra den politiske verden, og så bevæger vi os derefter ellers sådan længere ned i selve stoffet, og så slutter vi af med en paneldebat til sidst, hvor vi gerne sådan skulle prøve at få enderne til at mødes lidt. Det er også sådan, at der er lagt et par pauser ind til, at I selv kan fylde op for den kaffe i formuden, I har sørget for. Så der er det på forlejningen er lidt sølv i dag, men det må vi bære over med. Det er sådan, at jeg ikke vil sige så meget mere enten, at jeg vil lægge op til vores første bidrag, her, som er Hanne Rod, som er medlem af næstformand i regionsrådet. Og hun vil sige lidt om sådan teknologi og om uddannelsespolitikken, og sådan i øvrigt sige lidt om, hvad er regionen, i hvert fald Region Midts holdning og syn og visioner for hele området. Så jeg vil starte med at give ordet til Hanne Rod. Ja, lidt analog kan det jo stadigvæk være. Jamen, jeg siger rigtig mange tak for invitationen. Det er simpelthen en fornøjelse, at jeg må få lov at komme og være med her. Og ja, jeg synes også stadigvæk, at kombinationen af at kunne både være her og kan sige, mærke lidt liv på den måde, og så samtidig kunne være med på skærmen, det er jo noget, vi ser rigtig meget af, og jeg forventer mig rigtig meget i fremtiden. Bare skal man måske sige, det er næsten en metakommentar, den måde, det bliver afviklet på, til hvad vi skal snakke om i dag. Og jeg er glad for at være en del af det rigtig spændende program, der er lavet. Og som regionalpolitiker, der synes jeg, at det er et rigtig, rigtig spændende emne. Vi bliver mere og mere digitale i den her verden. Og vi lever, hvor teknologi og computer er blevet en integreret del af vores hverdag, og endnu mere her under corona. Og lige fra morgenen, hvor vores smartphone vækker os, og så tjekker vi de seneste nyheder, inden vi lige lægger os til at sove. I hvert fald, hvis man er sådan lidt politisk som mig. Og konferencen i dag er jo et godt eksempel på, at coronapandemien har været med til at skubbe på den digitale udvikling. Jeg havde håbet, at vi kunne mødes fysisk i dag. Men med tanke på, hvor alvorlig situationen den er for os og for resten af verden, og det vi står i, så er jeg utrolig glad for, at vi kan gøre det på den her måde. Og teknologi, det giver os netop mange muligheder. Det er jo det, vi kan se. Men for at udnytte den bedst muligt, så forudsætter det også, at vi har forståelse for at anvende teknologien. Det er ikke nok, at vores skoleelever arbejder hjemmevandt på deres Chromebook og mestrer de sociale medier. Region Midtjylland og på ungdomsuddannelserne, så vil vi gerne hjælpe vores unge med, at de tilegner sig de digitale kompetencer, som de har brug for i samspil med deres fag. For den nye digitale virkelighed stiller store krav til os alle, og især vores unge. Den teknologiske udvikling vil ekspandere endnu mere her i deres levetid, og vi har et fælles ansvar for, at vores unge er klædt på til den virkelighed, der venter dem. Den virkelighed, de skal være med til at skabe. Og derfor er jeg overbevist om, at vi skal gøre endnu mere for at få informatik, teknologiforståelse og se til at være en naturlig del af det at tage en uddannelse. I et moderne samfund som vores er det centralt, at vi forstår, hvordan den teknologiske udvikling påvirker os som samfund og som demokratiske borgere. I en tid, hvor data efterhånden slår dollaren som den stærkeste valuta, så skal vi være ambitiøse på vegne af vores unge. Samtidig skal vores unge være på forkant med de nye metoder og værktøjer, som der kommer med den teknologiske udvikling. Ja, måske skal de endda være med til at skabe dem. Derfor er jeg glad for, at Region Midtjylland er med til at støtte og realisere vigtige projekter som dette. Projektet bringer nytænkning, innovation og friske didaktiske overvejelser ind i en lang række af de gymnasiefag, som ikke er så vant til at bruge teknologi som et undervisningsredskab. Styrken ved et udviklingsprojekt som dette er også tilegnelsen af ny viden og erfaring, som kan komme andre uddannelsesinstitutioner til gode. Så eleverne på ungdomsuddannelser vil modtage endnu mere spændende og tidssvarende undervisning. I Region Midtjylland er vi rigtig glade for at være med i projektet. Vi er overbevist om, at projektet bidrager til vores mål om at sikre de bedst mulige uddannelser til vores unge.
Det er et mål, som vi forfølger inden for en lang række områder og med talrige initiativer. Her kan jeg blandt andet nævne regionens uddannelsespulje, som mange af jer er bekendt. Her uddeler vi hvert år et 2-cifret millionbeløb til gode udviklingsprojekter på ungdomsuddannelsen. Vi har blandt andet støttet til dette projekt og uddannelsespuljen. Vi arbejder også målrettet med at styrke vores indsatser inden for STEM-området. Gennem den midtjyske teknologipagt er vi med til at åbne de unges øjne og for mulighederne i den naturvidenskabelige og tekniske verden. Det gælder både ifølge de videregående STEM-uddannelser, men i lige så høj grad også på mange af vores erhvervsuddannelser. Her er CT-projektet endnu et skridt i den rigtige retning. Ikke kun fordi, at mødet med teknologien kan få flere unge til at vælge en STEM-uddannelse, hvilket altså er et vigtigt mål i sig selv, men også fordi vi har en ambition om, at flere skal lære om STEM og teknologiforståelse, også selvom de ikke drømmer om naturvidenskabelig uddannelse. Det synes vi i høj grad, at projektet lever op til. Jeg tror på, at vi ved at bruge digitale og teknologiske værktøjer i ikke-STEM-fag rammer en ny målgruppe, som vi måske ellers ikke har nået ud til. STEM har, med god grund, fyldt rigtig meget i uddannelsesdebatten de senere år. Men vi skal stadig være opmærksomme på, at der er andre faggrupper, som også har brug for spotlight. Og her tænker jeg i særlig grad på fremmedsprogene, som i de senere år har oplevet tilbagegang. Vi kan blandt andet se, at andelen af unge, der vælger fremmedsprog i gymnasiet, falder for hver gymnasiereform. Det kræver handling, hvis ikke vi i nær fremtid skal stå med en uddannelseskæde, der er brudt sammen, og hvor antallet af sproglærer er stærkt nedadgående. Derfor vedtog vi i Regionsrådet december en midtjysk strategi for fremmedsprog. Den skal være med til at øge opmærksomheden og interessen på fremmedsprogene. Med den i hånden og med et bredt partnerskab bag os, tror vi på, at det kan være et skridt i den rigtige retning. Vi tror på, at der er synergi mellem de mange indsatser, som vi allerede har sat i søen, og som vi har på tegnebrættet, når det kommer til STEM og vores fremmedsprogsindsats. Det kan måske virke, som om de to områder er langt fra hinanden. Men i arbejdet med dem, kan vi se, at begrebet dobbeltkompetencer ikke har fået den opmærksomhed, som det burde. For eksempel skal man ikke underkende værdien af en ingeniør med gode sprogkundskaber. I vores arbejde med STEM har vi ladet os inspirere af STEAM-begrebet, som er en tværfaglig tilgang til læring. STEAM øger elevernes nysgerrighed og motivation ved at lade dem undersøge, eksperimentere, udvikle autentiske og praksisnære problemstillinger. STEAM det er en forkortelse af Science, Technology, Engineering, Arts og Mathematics. A'et står for Arts, og vi har nu gjort sprog og kreativitet til en del af vores teknologipagtpulje. Vi har nok tidligere undervurderet værdien og vigtigheden af at kombinere fagligheder med hver deres styrker og læringstilgange. Vi ser også, at lige præcis den kombination efterspørges af erhvervslivet i en lokal verden. Teknologipagten og sprogstrategien er gode eksempler på, hvordan vi i Region Midtjylland kan rigtig meget i samarbejde med uddannelsesinstitutionerne, kommuner og andre gode aktører fra hele regionen. At vi kan bringe Øst, Midt og Vestjylland sammen, er en af vores helt store styrker. For at nå i mål med vores ambition om at skabe de bedst mulige uddannelsesmuligheder for de unge, så kan gode initiativer ikke stå alene. Det er også nødvendigt med stærke visioner og rammer for arbejdet. I Region Midtjylland arbejder vi derfor på en opdatering af vores uddannelsespolitik. Siden vi i 2016 lavede den seneste uddannelsespolitik, er der jo sket en hel del. Samtidig står vi over for en række alvorlige udfordringer, som skal adresseres bredt. De faldende ungdomsovergange bliver en stor udfordring i at sikre en bred geografisk uddannelsesdækning uden for de større byer. For få unge vælger en erhvervsuddannelse. Det betyder, at vi i Danmark i 2025 vil mangle op mod 70.000 faglærte, hvilket svarer til 17.500 faglærte i Region Midtjylland. Vi kommer til at opleve en mangel på kvalificeret arbejdskraft, og mange virksomheder oplever allerede i dag problemer med at rekruttere kvalificeret arbejdskraft. For eksempel er der udfordringer med at rekruttere medarbejdere med STEM-kompetencer, og flere unge end før falder uden for uddannelsessystemet og arbejdsmarkedet. Vi har i dag 26.000 unge på offentlig forsørgelse i Region Midtjylland. Alt det er udfordringer, som vi i Region Midtjylland tager meget alvorligt, og vi ønsker et bredt samarbejde om at løse. Vi skal sikre, at vi får hørt alle, der måtte have noget på hjertet. Både i forhold til, hvilke udfordringer de oplever, og hvilke løsninger og initiativer, som vi skal have igangsat i de kommende år. Det er vigtigt for os i Regionsrådet, at uddannelsespolitikken er funderet i de problemstillinger og tematikker, som der også opleves i uddannelsessystemet.
Og derfor vil vi her i foråret, hvis corona tillader det, lave en række workshops, hvor vi inviterer bredt ud. Vi vil sikre os, at vi kommer bredt ud og får talt med de unge og de andre vigtige aktører. I fik her et indblik i Regionsrådets visioner og hvorfor vi i Region Midtjylland mener, at projektet er vigtigt. Og afslutningsvis vil jeg takke kræfterne bag projektet og de deltagende partnere. Tak for også at stable dagens konference på benene. Det er rigtig godt gået. Jeg glæder mig til at lære endnu mere om emnet i løbet af dagen og ser frem til at være en del af en spændende paneldebat senere. Tak for ordet og rigtig god fornøjelse. Tak til Hanne Rod for hendes oplæg her omkring regionens visioner. Det er sådan, at der er mulighed for at stille spørgsmål, og det gør man i den chat, der kører i bunden hernede. Og det er også sådan, at skal lige sige, at de oplæg, der kommer nu her i løbet af dagen, de er optaget på forhånd, men at alle deltagerne sidder klar og kan svare på spørgsmål, og I kan stille dem ind i chatten, og der er nogle af dem, der kan også besvares løbende. Så hvis I har spørgsmål, så skriv dem ind i chatten, og så skal vi nok prøve at få dem formidlet videre. Nu er det sådan, at det næste indlæg her, vi skal høre, det er Eike Liksen, men inden at vi kommer så langt, så vil jeg lige kaste et blik i chatten og se, om der er spørgsmål til Hanne Rod omkring regionen. Det er der ikke umiddelbart, og ellers så tænker jeg, hvis der dukker noget op i løbet af dagen, så samle dem sammen, så er jeg sikker på, at så kan hun sikkert runde tematikken til paneldebatten i eftermiddag. Godt, men nu er vi klar til næste program, og jeg kan se, Hanne, du er løbet med mit program. Tak skal du have. Godt, og det er Eike Liksen, som vil fortælle os lidt om, hvorfor computational thinking det er så vigtigt for udvikling af gymnasiet. Og igen, spørgsmålet stilles ind i chatten, og så skal vi nok prøve at samle sammen, og nogle af dem kan måske endda blive besparet løbende. Så vi er klar til oplægget fra Eike. Som nævnt er mit navn Eike Liksen. Jeg var indtil for 3 år siden rektor på EU Gymnasium, og i dag repræsenterer jeg Danske Science Gymnasier. Vi har stået for 2 efteruddannelsesforløb for gymnasielærer i matematik og de naturvidenskabelige fag om computational thinking. Og konferencen i dag sætter det endelige punktum for det endelige gennemløb af den efteruddannelse. Jeg skal i dag holde et oplæg med titlen, hvorfor er computational thinking vigtig for udviklingen af gymnasiet? Det er der 4 årsager til. For det første har der efterhånden i en del år i rapporter og strategier været peget på, at computational thinking bør gøres til en integreret og obligatorisk del af undervisningen i både folkeskolen, ungdomsuddannelse og de videregående uddannelser. Allerede i december 2016 kom der for eksempel en rapport fra Danmarks Vækstråd om kvalificeret arbejdskraft. Og de meget tydeligt peget på behovet for at integrere computational thinking i den obligatoriske undervisning. Det er nemlig i deres her nu anbefalinger. Computational thinking gøres til en integreret og obligatorisk del af undervisningen på relevante uddannelser. Både i folkeskolen, på ungdomsuddannelser og de videregående uddannelser, samt på voksen- og efteruddannelsesforløb. Det er afgørende, at det rette digitale og analytiske vidensniveau også sikres blandt undervisere i uddannelsessystemet. Det blev fuldt op i juni 2017, hvor vi fra en regeringsnedsat arbejdsgruppe fik en række anbefalinger til en national strategi for de naturvidenskabelige fag. Også her spillede computational thinking en vigtig rolle. Rapporten gav øvrigt også den her simple definition på begrebet. Computational thinking forstås i rapporten som de tankeprocesser, der foregår, når en problemstilling formuleres og de tilhørende løsninger udtrykkes på en sådan måde, at en computer, menneskelig eller maskine, effektivt kan udføre det. I
februar 2018 offentliggjorde undervisningsminister så en handlingsplan for teknologi i undervisningen. Og det pointeres, at børn og unge ikke blot skal bruge teknologien, men at de også skal lære at forstå og ikke mindst skabe kreativt med den. Et væsentligt element i planen var, at der indføres et forsøg med et nyt fag, teknologiforståelse, i folkeskolen. I december 2018 kom så læseplanen for forsøgsfaget teknologiforståelse. Der står blandt andet om fagets formål. Formålet med faget teknologiforståelse er at danne og uddanne eleverne til at deltage som aktive, kritiske og demokratiske borgere i et samfund præget af øget digitalisering. Åndsfrihed og demokratisk medborgerskab udfolder sig i vid udstrækning i digitale omgivelser. Og for en fagligt funderet teknologiforståelse i stigende grad er en forudsætning for at kunne bidrage konstruktivt og aktivt til udviklingen af relationer, fællesskaber og samfund. Læg mærke til, hvor tæt man her er på at tale om teknologiforståelse som en del af almindannelsen. Det vender vi tilbage til. Af læseplanen fremgår, at faget bygger på fire søjler, nemlig digital myndiggørelse, computational thinking, teknologisk handleevne, digital design og designprocesser. I alt 46 folkeskoler fik lov at deltage i forsøget, som startede i foråret 2019 og løber endnu. Mange flere skoler var interesseret, men det var altså de 46, der fik lov at deltage. Vi må derfor konstatere, at de nye elever i gymnasiet meget snart kan møde op med viden om og erfaring med computational thinking. Og at de med rette må forvente, at gymnasiets lærer kan udnytte og udbygge disse kompetencer. Der er altså et klart ydre pres for, at vi i gymnasiet tager computational thinking på programmet. Dertil kommer, at vi måske også kunne kalde et indre pres i det der med gymnasieformen fra 2016 blev indført et krav om, at eleverne skal opnå digitale kompetencer. Det bør efter min opfattelse klart omfatte computational thinking. Som bekendt er gymnasiets formål jo at give de unge almen dannelse og forberede dem til videregående uddannelse. Og for mig at se bør computational thinking oplagt være en del af den moderne almen dannelse. Jeg var lidt inde på det i forbindelse med omtalen af teknologifaget, nemlig med lidt andre ord, at når en meget væsentlig del af vores liv er under aktiv deltagelse i og udvikling af relationer, fællesskaber og samfund, udfoldes på digitale platforme, hvor rigtig meget styres af algoritmer, som på avanceret måde bearbejder de data, vi hele tiden mere eller mindre frivilligt afleverer. Ja, så skal vi naturligvis også have en grundlæggende indsigt i, hvad det er, der foregår. Hvad angår forberedelse til videregående uddannelse, så kan vi i hvert fald konstatere, at en stor del af den forskning, som ligger til grund for de videregående uddannelser, i dag bruger computationelle metoder. Det gælder selvsagt i de naturvidenskabelige fag, men efterhånden også i de samfundsvidenskabelige og de humanistiske fag. Blandt andet af den grund må en tidsvarende gymnasieuddannelse naturligvis også forberede de unge på studier, hvor computational thinking efterhånden bliver ganske, ganske vigtig. Det er derfor uomgængeligt, at vi i gymnasiet lader computational thinking spille en central rolle. Og det kræver naturligvis en stor indsats at skaffe de relevante kompetencer i lærerkorset. Hvad gør vi? Ja, det er i hvert fald ikke let. Det skyldes, at der i gymnasiet er næsten umuligt at skaffe sig de nødvendige kompetencer i lærerkorpset gennem nyansættelse. Dels har de store besparelser på gymnasieområdet de seneste år betydet, at der ikke er plads, i hvert fald stort set ikke er plads til nyansættelser. Og dels er der så stor mangel på kompetente IT-medarbejdere og alt i samfundet, at gymnasiet har rigtig svært ved at tiltrække folk med de her kompetencer. Der er derfor stort set kun den mulighed, at de nødvendige kompetencer skaffes gennem videre- og efteruddannelse af det eksisterende lærerkorps. Og her for mig at se to ben, vi kan gå på. Det første ben. Ja,
vi kan lade et mindre antal nuværende gymnasielærer videreuddanne tage en egentlig IT-uddannelse. En oplagt mulighed er en master i informatikundervisning, der specifikt retter sig mod gymnasielærer, der ønsker at opnå undervisningskompetence i informatik. Jeg vil ikke her gå nærmere ind på den uddannelse, da det efterfølgende oplæg specifikt handler om denne masteruddannelse. Det andet ben. Langt de fleste nuværende gymnasielærer efteruddannes til at kunne integrere IT-kompetencer i den faglige undervisning. På den måde kan vi få IT til at spille en vigtig rolle i alle gymnasiets fag. Hvor den førnævnte master handler om undervisning i IT som fag, taler vi her om undervisning i IT i fag. Danske Science Gymnasiers efteruddannelsesforløb i Computational Thinking skal netop ses som en indsats for at bidrage til, at vi faktisk har et andet ben at gå på. Altså en kompetent efteruddannelse af et stort antal gymnasielærere. Vi har i samarbejde med Center for Computational Thinking and Design på Aarhus Universitet og med støtte fra Vilumfonden, som nævnt allerede gennemført forløbet 2 gange. Og som vi skal se og høre senere i dag, med særdeles gode erfaringer. Vi indbyder nu til et tredje gennemløb og håber så på dels en stor tilslutning til det tredje gennemløb, hvor vi udover lærer i matematik og de naturvidenskabelige fag, også indbyder lærer i samfundsfag. Dels at erfaringen de følgende år kan udmøntes i en langt mere omfattende efteruddannelsesaktivitet i computational thinking. Gerne som skolebaseret forløb, hvor det er muligt at nå ud til en langt bredere gruppe af fag. Hvis nogen er interesseret i efteruddannelsesforløbet i 2021-22, der starter i august 2021, så kan man tilmelde sig på Danskes hjemmeside senest den 15. marts. Tak for ordet. Ja, tak til Eigil. Det er også sådan, at som jeg har skrevet, at I er selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål ind i chatten, og jeg har Eigil stående her lige op ved siden af mig, som er parat til at stille spørgsmål, eller ikke til at stille spørgsmål, til at svare på spørgsmålene. Så hvis der er noget, der ligger jer på sind, så skriv det ind i chatten, og så skal vi nok videreføre det til ham her. Mens vi lige venter et par øjeblikke på, at der dukker spørgsmål op, så kan jeg lige sige, at hele konferencen her, den bliver selvfølgelig optaget, og efterfølgende vil den blive gjort tilgængelig, som man siger, så at hvis der er et eller andet, I misser. Men der er kommet et enkelt spørgsmål her, som jeg lige kan videregive til Eigil, og det er Michael Hansbøl, der skriver her, jeg bemærker STEM-fokus, naturfagsfokus, CT-fokus og IT-uddannelse i fag matematik, naturfag og samfundsfag. Hvordan hænger teknologiforståelse i grundskolen i fag, og, altså i fagene og som fag, sammen med dette? Er det ikke reelt 2 vidt forskellige tilgange? Så det vil jeg lige få mulighed for at stille spørgsmål her. Som jeg også prøvet at sige i mit indlæg, så er det jo helt klart, at vi er startet i STEM-fagene, og nu også inddrager samfundsfag, men vi er jo nødt til at komme ud i alle fag. Alle fag har en opgave i forhold til computational thinking. Og derfor så er det også målet med vores sidste gennemløb af det her kursus, at vi meget gerne vil skaffe os nogle erfaringer med, hvordan vi kommer ud i en bredere gruppe. En af idéerne kunne være, at man simpelthen laver nogle skolekurser, hvor stort set alle faggrupper deltager i det her. Og så må vi finde metoder til, at det kan lade sig gøre. Der er selvfølgelig noget arbejde i det nu. Der er flere spørgsmål, ikke? Jeg kan stille et spørgsmål her imens. Gør man fra Danske Science Gymnasier noget for at gøre gymnasielærerfaget mere interessant for IT-uddannede, softwareudviklere, datalogier og så videre, frem for at videreuddanne dem, der allerede har valgt at blive gymnasielærer? Der er mange kedelige og triste IT-jobs i Danmark, så gymnasielærerfaget er da meget mere alsidigt, og det er Martin Dybdal, der stiller spørgsmål. Der du har det også på. Det er faktisk ikke noget, vi har arbejdet med, men ideen er der ganske fornuftig. Det kunne da godt være, at vi skulle som gymnasiefolk gå ud og fortælle noget bedre om, hvordan vi får IT-uddannede folk til at arbejde i gymnasiet. Men min erfaring fra
og jeg selv ansatte folk var, at det er ikke nemt. Men det skal jo ikke forhindre os i at prøve. Godt. Der er også et spørgsmål her fra, ja, der står bare HA, men hvad tænker du om CT, altså Computational Thinking, som et selvstændigt fag i gymnasiet? Det er i hvert fald ikke det, vi lægger op til. Vi har rigtig gode erfaringer med, som også vil fremgå senere i dag, at simpelthen at lave en integration mellem fag og CT. Det virker fantastisk godt, og både faget og den computationelle tankegang vinder ved det efter vores erfaring. Så det tror vi altså er en rigtig god idé at holde fast i, at det er noget, der foregår i fagene. Ja, der er flere spørgsmål til Eike. Der er et enkelt mere her, opfølging fra Michael. Jeg tænker, bliver du bare siddet, så styrer jeg spørgsmålet. Ja, hun siger tak for svaret, og så siger hun, at hun bemærker, at computational thinking er et kompetencebånd, eller område blandt fire nært sammenhængende kompetenceområder i folkeskolen. I nævner CT i gymnasiet i fag, og så skriver hun ikke mere her. Nej, men jeg kunne forestille mig, at spørgsmålet går på, om hvad med de andre kompetencer, der nævnes i teknologiforståelsesfaget i folkeskolen. Og det er klart, de spiller også en rolle, men vi mener faktisk, at computational thinking er det helt centrale element i teknologifaget i folkeskolen. Og det er altså det, vi har kommet større som den her omgang. Ja. Tak for det. Tak for det. Og så kan vi jo se i mellemtiden her, der er der råget en enkelt kommentar ind her fra Rasmus Berlin, som siger, at der faktisk er datalogere derude, der finder gymnasielærer droppet jobbet ganske interessant. Så det er vi jo glade for at høre. Godt. Og nu kommer der flere kommentarer ind her i chatten herude. Så I er selvfølgelig velkommen til at fortsætte med at skrive ind, og vi skal nok prøve at samle lidt op, hvis der er et eller andet, vi ikke får svaret på i løbet af dagen. Så kommer Eikel tilbage i paneldebatten, så skal han også nok lige runde der. Så tak til Eikel, og tak for indlægget om computational thinking. Vi nærmer os næste punkt på programmet, og det er sat til at starte her 13.35, så det ser ud til, at vi holder tiden fornuftigt. Det er Marianne Graves-Petersen og Ida Christine Vestergaard Andersen, der vil fortælle om informatikundervisning og en ny masteruddannelse fra Aarhus Universitet. Og det er på samme måde her, at I stiller også bare spørgsmål inde i chatten, og så vil panelet, hvad hedder det, vil deltagerne sidde derude og kan svare på spørgsmål. Så vi siger velkommen til Marianne og Ida. Hej, jeg hedder Ida Christine, og jeg er faglig koordinator for Master Informatikundervisning, som er en ny master, der er oprettet for at opkvalificere flere gymnasielærere til at kunne undervise i det nye fag informatik. Jeg har fået nogle minutter her i dag til at fortælle jer om den uddannelse. Og informatik som fag er et fag, der dækker over rigtig mange forskellige aspekter, og det adskiller sig fra tidligere gymnasiefag som programmering eller specifikt som et fag som design specifikt, ved at det dækker over hele feltet. Det vil sige, at kernestoffet er programmering, machine learning, software, arkitektur, algoritmer, IT-sikkerhed osv. Og så har det arme ud i bredt og dybt stof, der både beskæftiger sig med innovation, business, projektorganisering, samfundsaspekter, et dataetik og meget mere. Og hele det her felt er selvfølgelig vigtigt at beskæftige sig med i relation til andre fag, men det er også vigtigt som et fag i sig selv. Tilbage i 2016, der blev det obligatorisk på nogle af gymnasieskolerne, at det her fag informatik, det ligesom skulle undervises. Og desuden blev det semi-obligatorisk i STX samme år. Og det betød altså, at gymnasierektorerne ude i gymnasieskolerne råbte på hjælp, fordi de undervisere, der havde været tidligere i for eksempel programmering eller design, de ligesom havde en udfordring i at undervise i hele faget informatik, fordi det er så bredt, som det er. Så gymnasierektorerne, de rakte ud til universiteterne, universitetsrektorerne forsøgte så at få lavet den her behovsundersøgelse for at se, hvad er der overhovedet af opkvalificeringsbehov. Og det var simpelthen utrolig mange lærere, der manglede, men specifikt
mindst 200 lærere, der skulle opkvalificeres. Og derfor så er de her 6 universiteter gået sammen om den her masterinformativ undervisning. Og jeg startede med at sige, at den er forankret på Aarhus Universitet. Det er sådan set kun administrativt, fordi uddannelsen bliver undervist over hele Danmark. Og det er et samarbejde med IT Universitetet, Københavns Universitet, Roskilde Universitet, Aalborg Universitet og Syddansk Universitet. Så den her masterinformatikundervisning, den blev altså oprettet på rekordtid. Tilbage i april blev uddannelsen godkendt, og der var opstart i august med de to første hold. Så det er en raket, der skyder ud over rampen, og der kommer til at ske rigtig mange spændende ting med den her uddannelse. Tilbage i efteråret, der underviste vi 39 kursister i henholdsvis algoritmer, datastrukturer, databaser og begrebsmodeller. Og her i foråret, der har vi 45 kursister optaget, der undervises i introduktion til programmering, digital design og designprocesser og systemarkitektur i IT-sikkerhed. Men vi er slet ikke færdige nu, fordi der er jo mange flere informatiklærere derude, der skal opkvalificeres, og måske ved I eller de slet ikke, at de skal være informatiklærere. For det er sådan set åben for alle, med alle typer baggrunde, forskellige fagligheder, humanister, samfundsvidenskabelige, sundhedsvidenskabelige eller naturvidenskabelige, kan tage den her masteruddannelse. Og vi advokerer også meget for diversitet blandt dem, der skal undervise i IT, fordi det også er med til at skabe rollemodeller for de elever og unge mennesker, der skal inspireres til at være nysgerrige på IT. Så det er klart med fokus på, at vi gerne vil have alle sammen med på rejsen. Måske det er jer, der sidder her i dag. Måske det er nogle af jeres kollegaer. Noget af det, vi kommer til at arbejde med fremadrettet, det er selvfølgelig endnu større fokus på undervisningsudvikling og kvaliteten af undervisningen, fordi vi godt ved, at vi kan ikke undervise gymnasielærer i det samme som en helt ny, spritny bachelorstuderende. Så derfor så har vi rigtig stor fokus på didaktikken allerede i det enkelte fag. Og det betyder også, at undervisningsforløbene er mere eller mindre målrettet til at tage med hjem med det samme til gymnasieeleverne. Derudover så kommer vi til at have rigtig mange arrangementer i kalenderen. Corona stiller lidt en udfordring i forhold til de her arrangementer, men noget af det første, vi gerne vil, det er at være med til at lave nogle gå-hjem-møder, noget inspiration til jer, der sidder ude på gymnasieskolerne inden for informatik og udvikling af undervisningsforløb til jeres fag. Vi kunne også godt tænke os at dele ud af de her programmeringscaféer, vi allerede har på universitetet for vores bachelorstuderende. Fordi selv hvis man starter på datalogi eller IT-produktudvikling her på Aarhus Universitet, så er det ikke sikkert, at man kan programmere. Men alle kan programmere, og derfor så kunne vi også godt tænke os at lave programmeringskurser for gymnasielærer. Så hold øje med vores kanaler på det. Og så kommer vi som sagt til at arbejde med den her undervisningsudvikling, og det bliver blandt andet igennem workshops, hvor vi inviterer tidligere kursister, men også eventuelt andre gymnasielærer, der kan have idéer til universitetsundervisningen. Dem inviterer vi ind til, og sammen med underviserne her på Aarhus Universitet og de andre universiteter, sammen arbejde med, hvordan vi kan blive endnu bedre til at undervise i undervisning. Og så er der selvfølgelig også en drøm om at lave en konference om informatik. Det har handlet om CT i gymnasieskolen, og det har jo fungeret rigtig, rigtig godt digitalt, men vi kunne godt tænke os at lave en fysisk konference, når vi må samles igen. Vi er i færd med at opbygge en digital platform, som I måske kender, fordi den har en masse forløb omkring CC i gymnasiefag. Den kommer til at blive udvidet med informatikundervisningsforløb også, og forskellige andre teknologier. Og der kan I følge med i udviklingen på library.ct-danmark.org. Og den er ikke færdigudviklet endnu, men det bliver den. Så det glæder vi os til at dele med jer, og det vil vi helt sikkert også dele på diverse kanaler. Hvis I på nogen måde er blevet nysgerrige på den her master, så kan I læse mere på au.dk/evu/nat-tech/master/informatikundervisning. Og hvis I skulle have spørgsmål ud over dem, I kan stille her lige bagefter, så er I altid velkommen til at kontakte den uddannelsesansvarlige Marianne Grav, som også er med i dag, eller mig selv, som er faglig kollega.
Og så kunne jeg helt vildt godt tænke mig at høre, om der er nogle spørgsmål. Ja, tak til Marianne og Ida. Det er sådan, at der har været lidt stille spørgsmål herinde i chatten undervejs, som siger, og Marianne har også været i gang med at svare på lidt af det, men det kunne være, at hun havde lyst til lige at uddybe lidt spørgsmål. Det går, kunne I overveje at gøre det lidt lettere at blive optaget på uddannelsen. Det kræver pt. 2 års fuld erhvervserfaring, hvilket er svært at opfylde for nye unge lærere. Og hvis du sidder derude, Marianne, kunne du tænke dig lige at måske putte et... Vi arbejder på rigtig mange problematikker omkring optagelseskrav, og også på at sørge for, at de forudsætningsfag, det kræver at blive optaget på hoveduddannelsen, også at der er et udbud af de fag. Så der er rigtig mange praktiske ting rundt omkring uddannelsen, som vi arbejder på, så vi opfordrer jer til at holde tæt dialog med os omkring de her ting, fordi der kan også være nogle ting, der kommer til at ændre sig. Som Ida sagde, så har vi i hastigt tempo fået etableret uddannelsen, men der er rigtig mange administrative og lovgivningsmæssige ting rundt omkring det, som gør det kompliceret, også fordi man skal kunne starte på det på uddannelsen med forskellige faglige baggrunde. Så ræk ud til os i forhold til afklaring omkring nogle af de her ting. Og lige en kommentar til virtuelle gå hjem møder, det vil vi da bestemt arbejde på, og det er også interessant for en tilkendegivelse på det her forum, om der er interesse for det. Og nu har jeg ikke lige kunne følge med i de spørgsmål, der er. Det kan være, at Ida Christine kan supplere, hvis der er flere. I forhold til det her med 2 års erhvervserfaring, så er det en del af det, der ligger i en masteruddannelse, at man skal have 2 års erhvervserfaring under det. Og den her uddannelse er jo lavet til opkvalificering af eksisterende gymnasielærere. Så derfor så er det ikke muligt for helt nye lærere. Så er det vi jo alternativt skal diskutere om muligheden for at tage en altså uddanne flere i selve IT-fagene, som der blev nævnt i det tidligere oplæg. Men så længe det ligger under en master, så er masterbekendtgørelsen, at det kræver 2 års erhvervserfaring. Bare lige for at tilkynde en kommentar til det. Så er der måske en kommentar her til Jan, også i forhold til at få plads til faget. Altså, det er jo også svært at sige, hvor det her det kommer til at udvikle sig henad. Der er folk, der arbejder benhårdt for, at informatik også skal være et obligatorisk fag på STX, men det er jo utroligt svært at se, hvor den lander på sigt. Hvis man allerede har IT-fag, så kan man har jo selv mulighed for at sammenstykke sin uddannelse, kan man sige. Man kan godt nøjes med at tage visse fag på masteren, for at leve op til de faglige mindstekrav. Der er nogle specifikke krav for at kunne lave masteropgaven på masteren, men hvis man blot ønsker at kunne opfylde de faglige mindstekrav for informatik, så er der mulighed for at tage de enkelte fag under masteren, uden at tage en fuld master. Så det kan man sagtens. Det var svar til Lukas. Ja. Og er der kommet flere spørgsmål derinde? Det er der vist ikke umiddelbart, og ellers så er jeg sikker på, så svarer vi ind i tråden om lidt. Ellers er det ved at være tid til næste program på punktet eller på dagsordenen. Men inden da, tak til Marianne og Ida for jeres oplæg og for at svare på spørgsmålet. Næste punkt, det er digital myndiggørelse i den danske grundskole, og så vi fortsætter lidt af sporet omkring, det CT her, og det er Marie-Louise Wagner, som også sidder klar til at svare på spørgsmål, så I fortsætter bare med at skrive derinde, så skal vi nok prøve at samle sammen og få stillet spørgsmålene til sidst. Men vi siger velkommen til Marie-Louise Wagner. Alle sammen, jeg hedder Marie-Louise, og jeg er mega glad for, at jeg må være med jer i dag. Også i dag. Skal jeg lige se. Nå, væk med dig. Jeg vil tale om digital myndiggørelse i den danske grundskole. Jeg hedder som sagt Marie-Louise, og er til daglig centerkoordinator ved Center for Computational Thinking og Design. Jeg har en kendt IT i digital design fra samme institut, som jeg nu arbejder på, Institut for Kommunikation og Kultur.
og har igennem mit studie og mit arbejde særligt fokuseret på digitale teknologier og den kontekst, de indgår i, og har været særligt fokuseret på interaktionen med mennesker. Jeg arbejder overordnet med teknologiforståelse, efteruddannelse og kompetenceudvikling af folkeskole- og gymnasielærer, og så er jeg involveret i de forskningsaktiviteter, der nu måtte være relateret til de projekter, jeg er på. Jeg vil i dag præsentere teknologiforståelsesfagligheden, hvor jeg fokuserer på kompetenceområdet digital myndiggørelse. Og her vil jeg præsentere en model, der kan virke som en analyseramme, når elever eller lærere kaster sig ud i at undersøge teknologier, som nogen har designet til dem. Og så vil jeg fortælle om, hvordan elever kan opnå et fagligt sprog og en forståelse af de teknologier, de omgives af. Det er evnen at kunne kode og afkode. Til slut så vil jeg tale lidt om de udfordringer, der ligger i at implementere et nyt fag, både for eleverne, men også for underviserne. Men først så smider jeg lige en lille teaser ind, fordi vi ved jo alle sammen, at en god præsentation indeholder et billede af nogle nuttede hundevalpe, og dem kommer jeg tilbage til lidt til senere. Hvis vi kigger på digitaliseringens betydning af samfundet i en uddannelseskontekst, særligt folkeskolen, så er det relevant lige at have formålet for folkeskolen med i baghovedet. Folkeskolen skal forberede eleverne til deltagelse, medansvar, rettigheder og pligter i et samfund med frihed og folkestyre. Skolens virke skal derfor være præget af åndsfrihed, ligeværd og demokrati. Digitaliseringen, kan man sige, har betydet store forandringer på den måde, vi lever over relativt kort tid, og folkeskolen skal give plads til alle og er med til at skabe inklusion for alle. Og det er en af grundpillerne i vores demokratiske samfund. Men når nu anvendelsen af digital teknologi ændrer det samfund, som skolen uddanner til, hvad gør vi så? Vores uddannelsessystem har en vigtig rolle, der skal udfyldes heri. Der kommer teknologiforståelse ind i billedet som et bud på en retning i den danske folkeskole. I teknologiforståelse tager man fat om nogle af de spørgsmål om teknologien og de kundskaber, som man mener, elever skal have for at kunne indgå på lige fod i vores samfund, både nu, men også særligt for fremtiden. Der er fire kompetenceområder: digital myndiggørelse, computational tankegang, teknologisk handleevne, digital design og designprocesser. Hvis vi kort dykker ned i de enkelte kompetenceområder, som de er beskrevet i fagbeskrivelsen, så er digital myndiggørelse evnen til kritisk, refleksivt og konstruktivt kunne undersøge og forstå digitale artefakters muligheder, konsekvenser og betydninger. Og med digitale artefakter menes de digitale produkter, som andre har designet til os. Digital design og designprocesser er evnen til at kunne tilrettelægge og gennemføre en iterativ designproces. Og her ligger et fokus på, at eleven ikke kun skal producere meningsfulde artefakter for sig selv, men også skal kunne analysere og opnå en forståelse for de mennesker og det domæne, der skal designes til. Computational tankegang er evnen til at kunne analysere, modellere og strukturere en rammesat problemstilling på en måde, så den kan behandles effektivt af en computer. Og her ligger ikke kun en forståelse for de elementer, der er grundlæggende i computational thinking, men også en vigtig forståelse af de systemer, der skal implementeres eller redesignes. Teknologisk handleevne er evnen til at forstå muligheder og begrænsninger ved forskellige digitale teknologier, samt at kunne udtrykke sig komputationelt gennem disse. Altså, det at kunne skabe noget med digital teknologi ved brug af f.eks. et programmeringssprog. Kompetenceområderne, de kommer med en række færdigheds- og vidensmål, der er med til at understøtte en progression i faget, hvor de fire kompetenceområder er hinandens forudsætninger, det vil sige, de arbejder sammen. Og det kommer jeg tilbage til lidt senere, det er det med hundevalpene. Lige nu ser teknologiforståelse sådan her ud i Danmark. Der er et forsøgsvalgfag, der startede i 2017, som blev udbudt som valgfag i udskolingen på 13 udvalgte folkeskoler i Danmark. Jeg er selv projektleder på det her projekt og sidder lige nu og skriver afslutningsrapporten. Der er måske 5 skoler tilbage i det her forsøg, og det er lidt en konsekvens af, at der året efter vi gik i gang, blev etableret det store forsøg, som jeg kalder forsøg med teknologiforståelse i folkeskolens obligatoriske undervisning, som er udbudt eller afprøves på 46 skoler i Danmark.
Det er delt op i to delforsøg som selvstændigt fag og eksisterende fag. Og det er den faglighed, som jeg lige har beskrevet med de fire kompetenceområder. Og så er der en diskussion af, hvorvidt det skal være et eksamensfag. Igennem efteråret har jeg brugt en usund mængde tid i Zoom sammen med nogle dygtige folkeskolelærere. Vi skulle have fysisk afholdt et fellowship, og hvor vi havde inviteret dem, vi synes er de bedste undervisere i folkeskolen lige nu i teknologiforståelse. Men det blev som alt muligt andet omlagt til virtuelt. De blev kastet igennem to moduler, hvor vi præsenterede dem for forskning og nogle modeller, som de kunne tage med ud i egen undervisning og didaktisere over og tage med tilbage til os og fortælle om, hvordan det gik eller ikke gik. I begyndelsen blev de spurgt om, hvad der betød mest for dem i forhold til teknologiforståelse, og en overvejende stor del svarer kompetenceområdet digital myndiggørelse. Og hvorfor nu det? Jeg spurgte dem ikke, men jeg vil prøve at give et bud igennem det her oplæg. Fordi teknologiforståelsesfagligheden rummer to positioner, eller kan rumme, konstruktion og analyse. Og helt overordnet, så indeholder de her to det, at eleverne skal kunne mestre den digitale teknologi, ikke kun ud fra et konstruktionsperspektiv, men også evnen til at analysere eksisterende teknologier og forstå deres konsekvenser. Og her har vi modellerne. Det er her opstillet som to basale forhold, altså to positioner, man kan indtage, når man arbejder med teknologiforståelsesfagligheden. Til venstre er konstruktionsmodellen, hvor man selv designer noget til andre, og til højre er analysemodellen, når andre har designet noget til os. I den konstruerende designproces kan eleven lære at konstruere med digital teknologi og kode digitale teknologier ud fra egne behov og med en forståelse for fremtidig brug, altså at man skaber noget, som andre skal bruge. Inden for teknologiforståelsesfagligheden kan eleverne opnå en forståelse for konstruktion af systemer, ved selv at designe og programmere, og den rummer dermed kompetenceområderne for computationel tankegang og teknologisk handleevne. Og i den model bevæger man sig med uret rundt i modellen. Wow. I den anden model, analysemodellen, tager man udgangspunkt i et eksisterende digitalt artefakt og bevæger sig mod uret rundt i modellen. Man analyserer noget, som nogen har skabt, og de aktiviteter, der ses i modellen for konstruktion, har været deres pendant over i analysemodellen. Og den digitale myndiggørelse ligger i evnen til at kunne afkode de intentioner, som et givet digitalt artefakt kommer med. Så lad os lige kigge lidt nærmere på analysemodellen. Den har fået det mundrette navn DORIT-modellen. Og tager altså udgangspunkt i et eksisterende digitalt artefakt, som så analyseres gennem de forskellige faser. Formålet er, at eleverne og lærerne bliver i stand til at kunne analysere, diskutere og reflektere over, hvordan en teknologi er designet af nogen, som har haft en intention med det. Det undersøges ved at stille en række spørgsmål. Hvad gør teknologien ved mig? Hvilke kvaliteter har teknologien? Hvad betyder det for mig? Og hvordan opfatter vi os selv som mennesker? Så DORIT kan være med til at opbygge et fagsprog, hvor eleverne bliver i stand til at tale om digital teknologi og gøre dem i stand til selv at vurdere, hvad teknologien kan og hvad den vil. Og i starten af oplægget var jeg inde på digitaliseringens betydning for samfundet og dermed uddannelsessystemet, rolle og ansvar heri. Og med DORIT-modellen kan man sige, at det er et ønske at give børnene redskaberne til selv at kunne dykke ned i teknologien og give dem det et fagligt sprog, der rækker ind i netop dannelses- og uddannelseskontekst. Og nu kommer vi snart til det med hundevalpene. Det er rigtig godt, og det er rigtig, rigtig vigtigt at kunne konstruere med teknologien. Men vi kender alle sammen til at bøvle lidt med teknologi, som er designet til os, og som ikke møder de behov, vi nødvendigvis har. Det er et billede af min salige farmors fjernbetjening, som jeg i sin tid forsøgte at gøre lidt mere venlig i sit udtryk. Det seneste eksempel, hvor jeg selv har bøvlet lidt, det er, at min telefon har den her ansigtsgenkendelsesfunktion. Og det er sikkert både godt for nogen, der lever af den slags data i Kina, men det er også godt for min sortering af billeder. Men det er bare ikke altid, at algoritmen helt forstår mig. Og det her billede er mig og min veninde, og min telefon foreslår Effie. Men hvem er Effie? En af de her hundevalpe er Effie, og Effie er min hund. Effie er ikke et menneske,
og dermed er hun nok en stor udfordring for den algoritme, der skal lede efter ansigtstræk. Men det er også dertil, jeg kommer. Jeg kommer ikke længere. Det er noget bøvl. Jeg vil ønske, at jeg havde en bedre forståelse af de bagvedliggende funktioner, der er definerende for det output, som jeg bliver præsenteret for på min telefon. Men det har jeg ikke. Lige nu er de funktioner gemt langt væk i et lækkert design på min iPhone, og jeg har ikke en jordisk chance for at gennemskue det. Og mens jeg har arbejdet på at sammensætte det her oplæg til i dag, så har jeg gået og tænkt over, hvorfor det var, de gode folkeskolelærere overvejende valgte digital myndiggørelse som det vigtigste kompetenceområde. Fordi alle sammen vigtige. Men det er måske et udtryk for, at de igennem digital myndiggørelse bliver i stand til at kunne arbejde med fagligheden gennem evnen til både at kunne kode og afkode. Så hvordan kan vi komme fra at bøvle med noget, som nogen har skabt til mig, til rent faktisk at kunne forstå det og måske ændre det? Som tidligere nævnt, så ligger evnen til at kunne kode i den konstruerende designproces, og evnen til at afkode i den myndiggørende forståelsesproces. Og når vi gør eleverne i stand til at konstruere teknologi, kan de være med til at sætte rammerne for det samfund, de lever i. Det skal ikke stå alene. Og her er analysemodellen et redskab, der gør eleverne i stand til at lave deres egne undersøgelser af betydningen af digital teknologi. Trækker vi det ind i teknologiforståelsesfagligheden, så kan man sige, at eleverne opnår en vigtig forståelse for konstruktion af systemer ved selv at designe og programmere teknologi. Og det er de kompetencer, de også skal bruge, når de igen skal, citationstegn, skille teknologien ad og selv analysere den. Så forholdet mellem og evnen til at kunne kode og afkode. Og det er en evne, jeg selv savner, når algoritmerne i min telefon foreslår mig håbløse ting. Tilbage til kompetenceområderne. Digital myndiggørelse kan være med til at give eleverne en indsigt i, hvorfor kompetencer inden for konstruktion, altså teknologisk handleevne og komputationel tankegang, er vigtige for deres forståelse af de teknologier, som de er omgivet af. Derfor er det måske ikke så overraskende, at lærerne fokuserer på digital myndiggørelse, selvom de nok ikke selv er klar over hvorfor. Men det er et sted for dem at starte. Her fodres eleverne med en undren over, hvordan teknologier er skruet sammen, og så kan det være med til at give dem en indsigt i, hvorfor det er vigtigt selv at kunne skabe og konstruere. Ja, udfordringer. Hvis der lige skal bindes en lille krølle på de kompetencer, som eleverne skal ende med at opnå, og man kigger på de lærere, der lige nu skal formå at didaktisere over teknologiforståelsesfagligheden, så er det ikke umiddelbart svært at spotte de udfordringer, der ligger i at implementere et nyt fag i folkeskolen. For hvem skal uddanne de lærere, der skal undervise i den nye faglighed? Og hvordan kan det oversættes en til en med, hvad eleverne får ud af den her undervisning, og hvad vi kan forvente, eleverne kan, når de er færdige i folkeskolen? Vi kan håbe, at det indtil videre er lykkedes, men det er ikke noget, der er nogen resultater på. Men vi skal jo heldigvis starte et sted. Og det er nu med teknologiforståelse, og det er et rigtig godt bud på en retning at gå. Så hvis vi kigger lidt på hønen og ægget, når jeg møder de dygtige lærere, vi har i vores folkeskole og gymnasieskole, så er de helt med på, hvor vigtige de her tiltag er, som lige nu er i gang, og de tørster efter efteruddannelse og mere kompetenceløft og mere udvikling. Men det kommer også altid ned til diskussionen om hønen eller ægget, altså hvad kommer først? En velbegrundet faglighed eller underviser, der ved, hvad de skal starte med? Det er nok mere et parløb, vi er ude i, hvor udviklingen skal ske sideløbende. Men jeg håber, at jeg med det her oplæg har givet jer et indblik i teknologiforståelse, og hvordan vi kan undgå lidt mere bøvl i fremtiden ved at gøre elever i stand til både at kunne kode og afkode. Og hermed også en forståelse af, hvorfor det både er godt at kunne skabe, men også godt at kunne skille ad og stille de rigtige spørgsmål. Og hvorfor de to perspektiver er vigtige i deres, i deres sammenhæng. Det er nemlig teknologiforståelse for mig. Tak. Ja, tak til Marie-Louise for at give os et par input omkring den digitale dannelse. Der er kommet et enkelt spørgsmål ind, skråstreg en kommentar. Det er Martin Dybdal, der spørger lidt. Hvis jeg skal prøve at omformulere det lidt, så kan man sige, at
når nu lærerne til sydlande ikke synes, at det her CT er helt så vigtigt, men at du til gengæld peger på, at der kan ligge en mulighed over i det, selve snak omkring digital myndiggørelse. Hvad kunne være vejen til også at gøre lærerne interesseret i at arbejde med det her område? Har du et bud på det, Marie-Louise? Ikke sådan lige et konkret bud, men det er jo også en af de ting, der har overrasket mig selv i mit arbejde med folkeskolelærerne, at de netop selv så peger på digital myndiggørelse. Men man kan sige, at det ene udelukker jo heller ikke det andet, og digital myndiggørelse kan lige så vel være en vej ind til at begynde at snakke om computational tankegang med eleverne. Men jeg tror også, det er et udtryk for, at folkeskolelærerne, som er dem, jeg primært beskæftiger mig med, altså de mangler en viden om, hvad CT så kunne indeholde, og særligt i en undervisningskontekst. Så der er helt klart noget arbejde, der skal til, for at vi ligesom når dertil i deres bevidsthedsniveau omkring fagligheden. Ja, der er nok ikke nogen tvivl om, at når man begynder med afsæt i det tekniske, så er der nogen, der står af, så det kan godt være, at der var en vej ind i det her gennem en snak om det mere overordnet. Men tak til dig, Marie-Louise. Vi har desværre ikke tid til flere spørgsmål her online, men jeg er sikker på, at Marie-Louise gerne vil svare inde i chatten, så fortsæt inde med at stille spørgsmål, så skal hun nok uddybe derinde. Men vi er nået dertil nu, at vi lige skal have en lille pause, hvor I får mulighed for at gå ud og holde biopauser og fylde op med kaffe og hvad I ellers må have derhjemme og få syet eftermiddagen med. Men vi er tilbage her efter noget om cirka 8-9 minutter kl. 14.10. Så indtil da er der pause. Tak for nu. Vi er omgivet af computere, der løser problemer for os. For eksempel navigationssystemet i vores bil. Den arbejder ud fra en model af virkeligheden. Modellen illustrerer vejene og omgivelserne, som vises på skærmen. Modellen beskrives ved hjælp af computerkode, som kontrollerer computeren. Men når børn og unge bruger computere og apps, ser de kun skærmen. De får ikke mulighed for at se modellen og koden bag den. På Center for Computational Thinking og Design på Aarhus Universitet arbejder vi med en unik tilgang til undervisning og computermodeller. Den kombinerer computational thinking med STEM-fagene, og resultaterne har vakt international interesse. Sammen med en erfaren programmør har jeg designet nogle simple computermodeller, der kan styrke den faglige undervisning. I bioteknologi kan en model f.eks. omhandle, hvordan vores celler optager vand og næringsstoffer gennem cellemembranen. Det er en del af elevernes faglige pensum. Aktiviteterne er integreret i et samlet undervisningsforløb. Eleverne arbejder på samme tid med det faglige indhold, content, med modellering, modeling og med koden coding. Det kalder vi CMC-tilgangen. Eleverne er nybegyndere i programmering, men lærer at forstå og skrive kode. De sammenholder koden med det emne, som modellen handler om, og ændrer i koden, så modellen passer bedre til deres egen opfattelse af emnet. Jeg synes, det som eleverne de får ud af at arbejde på den her måde, det er, at vi kan begynde at arbejde med nogle meget mere komplekse fænomener, end vi normalt kan i undervisningen. Og oven i det, så kan vi se, at eleverne de faktisk får en meget dybere forståelse for det faglige indhold af arbejde på den her måde. Det vi allerede ved er, at eleverne bruger computational thinking til at lære faget, og faget til at lære computational thinking. At forstå computermodellers muligheder og begrænsninger er en forudsætning for at agere i fremtidens samfund. Eleverne opnår en fortrolighed med computermodellering og en handleevne, som gør det muligt at navigere i nye situationer, også i livet uden for skole og uddannelse. Ja, velkommen tilbage. Jeg håber, I fik godt op med kaffen derude, eller te, eller hvad det nu må være. Vi har lige indledt her med en lille teaser, en lille video, som ligger op til det næste oplæg, vi skal høre. Og det er Line Have Museus, som vil tale om computational thinking i gymnasiet, og det PhD-projekt, som hun blandt andet er en del af lige i øjeblikket omkring hele den her CMC-tilgang. Så den er tilbage, og... Lydoplægget kommer her.
I stiller igen stadigvæk spørgsmål ind i chat. Tak for invitationen til at tale her i dag. Jeg hedder Line Havemuseus, og jeg er PhD-studerende på Center for Computational Thinking og Design på Aarhus Universitet. Jeg arbejder til daglig med at undersøge, hvad elever lærer i fag, når de anvender computational thinking, kodning og modellering i fagene. Som I lige har set, så bruger vi en tilgang til det at få computational thinking ind i gymnasiet, som vi kalder CMC-tilgangen. Den anvender modellering og kodning sammen med et fagligt fænomen i et specielt fag. Og det vil sige, at det integreres ind i eksisterende fag i gymnasiet. Det er en ud af to tilgange, der er til det at bruge computationel tænkning eller computational thinking i gymnasiet. Det andet er computational thinking som en selvstændig del af et fag, selvstændigt fag i gymnasiet, nemlig informatik. Vi anvender altså computational thinking integreret ind i de eksisterende fag i gymnasiet. Hvordan kan man gøre det? Ja, vi bruger det, vi mener er en fællesnævner for rigtig mange fag i gymnasiet, måske alle fag i gymnasiet, nemlig modellering. Og det bygger vi på erfaringer fra både gymnasielærer og elever, som vi har arbejdet med. Det vil sige, at det er noget, som kan genkendes i både de materialer, vi allerede bruger i fagene i gymnasiet, og de læreplaner, som findes i gymnasiet. For lærerne er det desuden også en fordel i forhold til SRP, for eksempel opgaverne og dansk historieopgaven, altså DHO'en. Endelig kan det være en fællesnævner for faggrupper, og måske endda på tværs af faggrupper. For eleverne oplever de, at det er en del af faget, og de kan da udvide fagene eller faktisk er der resultater, der tyder på, at det også styrker elevernes forståelse for fagene, eller faget, som de arbejder med. Derudover så er det et fokusområde i grundskolen, og det vil sige, når eleverne så fortsætter i gymnasiet, så oplever de, at der er en form for sammenhæng eller videreførsel af noget af det, de har lært i grundskolen. Og endelig så bruges computationelle modeller rigtig meget uden for skolen, så eleverne bliver også opmærksomme på, hvordan det hænger sammen med det liv, de har uden for gymnasieskolen. Modellering og kodning er altså centralt i CMC-tilgangen, og vi tager udgangspunkt i fænomener i virkeligheden, har jeg skrevet her i figuren ude til venstre. I hvert fald i fænomener, som er centrale i det fag, der bliver arbejdet med. Og jeg har givet nogle eksempler. Det er ikke mig, der har fundet på dem. Det er gymnasielærer, som har identificeret dem som nogle af de områder, man kunne bruge modellering i. Det kunne være en cellemembran og dens optagelse af stoffer over sådan en membran i biologi. Det kunne være atomets henfald i fysik. Det kunne være det, de kalder en shitstorm i dansk, altså på de sociale medier. Eller som nogle historielærer har lavet modeller over Romerrigets fald. Og modellering består i, at man ud fra et af de her fænomener identificerer de sådan helt centrale elementer, som skal være med i sådan en komputationel model. Og udover det, så beskriver man også deres opførsel og deres egenskaber, og de regler, der er for, hvordan de her elementer interagerer med hinanden. Og endelig så er sådan noget som data måske noget, der bruges som input, eller det er måske noget af det, modellen giver som output, og som man også forholder sig til i sådan en komputationel model. Vi gør det ved at udvikle materialer, både en computermodel eller computermodeller, og nogle læringsaktiviteter. De to ting anvendes i faget og bruges
i sammenhæng med en didaktik, som vi også har udviklet. Den er baseret på også nogle internationale beskrivelser af fænomener, nemlig i første omgang det, der bliver kaldt tinkering, altså det at afprøve eller prøve en computermodel af, lege med den, finde ud af, hvad kan man og hvad kan man ikke, og hvad er det for nogle elementer, der er med. Og bagefter nogle lidt mere strukturerede læringsaktiviteter, som handler om at få eleverne til at bruge computermodellen på en bestemt måde, og så endelig at få dem til at ændre i computermodellen. Det kan være små ændringer i koden i modellen, men det kan også være større ændringer, for eksempel at skabe eller ændre på opførselen af et element. Hvis man er i gang med at skabe, jamen, så er det måske den sidste del af den her sådan progression i læringsaktiviteterne, nemlig det måske at kunne tilføje et helt nyt element til en model, eller måske endda lave en helt ny model. Hvorfor er det her en god idé? Altså hvorfor er computationel tænkning eller computational thinking relevant for gymnasiefagene? Ja, en vinkel på det kunne være at kigge på den reform fra 2017 og den politiske aftale, der ligger til grund for reformen. Hvis man kigger i den, så har jeg her taget et citat ud, som handler om nogle af de kompetencer, som der er blevet fokuseret på. Der blev jo både beskrevet innovative, digitale, globale og karrierekompetencer i reformen. Men i forhold til de digitale kompetencer, så står der her, at de skal styrkes. Elevernes digitale kompetencer skal styrkes, og de eleverne skal lære at reflektere over til- og fravalg af digitale redskaber i forskellige sammenhænge. Så det er altså ikke nok kun at kigge på de her digitale redskaber i et enkelt fag. Målene skal afspejles i fagenes kernestof, så det er vigtigt, at vi stadig tager udgangspunkt i de faglige beskrivelser af, hvad det er, der skal gennemgås i gymnasiefagene. Desuden så skal IT-kompetencerne opprioriteres i pædagogikuddannelsen, altså uddannelsen af nye gymnasielærer, og jeg vil jo også tilføje, at det skal det selvfølgelig også for eksisterende gymnasielærer. Deres IT-kompetencer skal også opprioriteres i form af uddannelse. En anden vinkel på det her kunne jo være at sige, jamen hvad er det for nogle elever, vi får i gymnasiet? De kommer fra grundskolen, og i grundskolen har de haft teknologiforståelse som fag, hvilket Marie-Louise Wagner tidligere har talt om i dag. En af fokus eller de centrale områder i teknologiforståelsesfaget er den computationelle handleevne. Det vil sige, at eleverne skal forstå, at programmering er sådan set et sprog, vi kan bruge til at tænke med. Og vi kan faktisk også bruge det til at erkende nye ting. Vi kan bruge det til at analysere og vurdere ting i fagene med. Ved at have den her computationelle handleevne og tænkning eller tankegang, ja, så er det jo håbet, at eleverne får en digital myndiggørelse. Noget, som gør dem og alle os andre, i stand til at træffe et kvalificeret valg og et kritisk valg af, hvad det er for nogle digitale redskaber, vi vil bruge. Og måske endda en evne til at handle, hvis de der digitale redskaber ikke lever fuldt op til det, vi gerne vil have dem til. Alt i alt, så er håbet jo, at hvis man kan få de her ting, den computationelle handleevne og tankegang, integreret i fagene i gymnasiet, at vi også kommer til at repræsentere de der fag en lille smule mere autentisk, end vi gør i dag. Fordi det er i virkeligheden at klæde dem langt bedre på eleverne til uddannelse efter gymnasiet. Endelig så får de forhåbentlig nogle kompetencer med, som er relevante for det arbejdsmarked, de skal ud i senere hen. Og forhåbentlig kan det også hjælpe en lille smule til det problem, vi har med diversitet inden for de her områder. Kønsfordelingen for eksempel i forhold til de her digitale kompetencer. Og til sidst kan man sige helt generelt, hvis man skal kunne fungere som borger i et demokrati, jamen så er sådan noget som at kende til algoritmer og koden bag ved sådan nogle digitale modeller, og hvordan man ændrer og vurderer sådan nogle koder, ja, det er faktisk en rigtig vigtig kompetence som borger i sådan et demokratisk samfund. Man kunne også vælge at sige, jamen vi er der allerede. Vi
Og elever og lærere er allerede brugere af sådan nogle digitale modeller. Jeg har sat et par eksempler op her. I fagene bruger vi allerede digitale modeller. Vi bruger dem i biologi til at repræsentere for eksempel aminosyre, som sådan en perlekæde, der tilsammen danner et protein. Det er det første, det øverste af figuren her på den her slide. I skolen bliver det også brugt. Både lærere og elever stifter på langt de fleste skoler bekendtskab med sådan et skemalægningssoftware, der hedder Lectio. Der er i hvert fald helt sikkert foretaget nogle tilvalg og fravalg i forhold til Lectio, og man kan også hurtigt få lærere til at diskutere, om de til- og fravalg er de rigtige, eller om det ville være rart, at Lectio kunne noget andet, for eksempel. Og endelig så må man sige, uden for skolen bruger vi også digitale modeller. Vi bruger at have dem hele tiden, sociale medier eller som her streamingtjenester. De to nederste billeder er to profiler fra HBO. Når man åbner dem hjemme hos mig i vores familie, ja, så er der to brugere, som ser henholdsvis den ene eller den anden skærm. Jeg spurgte nogle gymnasielærer for et stykke tid siden, om de kunne komme med et bud på, hvem brugerne er af henholdsvis det første billede der og det andet billede. Og de var ret hurtige til at finde frem til, at den første var nok en pige, måske sådan midt-teenage, 15-16-årig, og det andet måtte være en dreng eller en ung mand, måske omkring de 18-19 år. Og hjemme i min familie, der har vi både en pige på 16 og en dreng på 19. Så det var jo meget hurtigt aflæst ud fra sådan nogle billeder som dem her. Så kan man sige, ja, men hvad gør vi så nu? Og det er ikke for at lyde som sådan en gammeldansk popsang, men jeg vil gerne komme med et par opfordringer eller anbefalinger. Og det er ikke kun mig, jeg har forsøgt at samle lidt af, hvad forskere, både nationale og internationale industri- og uddannelsesinstitutioner, kommer med som anbefalinger i forhold til at få det her ind i vores uddannelse. Og jeg har sat et par billeder ind af henholdsvis en professor fra University of Washington i Seattle, og så Simon Payton, som kommer fra England, og som arbejder rigtig meget med at få computational tænkning ind i de engelske uddannelser på grundskoleniveau og på gymnasieniveau. Og endelig så er det Michael Caspersen, som har arbejdet rigtig meget med det her i Danmark, som vi kommer til at møde senere i dag. De her anbefalinger går ud på i første omgang, vi bliver nødt til at fortsætte at have noget forskning i, hvordan vi gør det her. Altså både hvad vi skal gøre, hvordan vi gør det, og i høj grad også hvorfor. Så en opfordring herfra og en anbefaling af at deltage i forskningsbaserede aktiviteter som gymnasieskole. Desuden at få lærere og forskere til at udvikle undervisningsmateriale. Der er i høj grad brug for materiale, der kan bruges som mere eller mindre direkte i undervisningen. Især hvis man er en gymnasielærer, som ikke føler, man har så mange af de her kompetencer i forvejen selv. Så er det vigtigt at afsætte ressourcer som skole og som ledelse af skole til, at det her kan lade sig gøre. Det vil sige tid, midler, opmærksomhed på de lærere, som er involveret i det her. Endelig så skal man også tænke på, tror jeg, at opbygge nogle fællesskaber på gymnasierne, og måske endda på tværs af gymnasier. Det er i hvert fald i høj grad noget af det, de engelske forskere og lærere anbefaler. Og de har mere end 10 års erfaring i det her allerede. Og til sidst, efteruddannelse. Efteruddannelse af gymnasielærerne er altså enormt vigtigt, både de kommende, men også de lærere, der allerede arbejder. Det var, hvad jeg havde at sige i dag. Tak fordi I hørte med. Ja, tak til Line for hendes oplæg her omkring CMC-tilgang. Det er sådan, at vi har fået et spørgsmål ind, som går på, det fra Claus Christiansen, som blandt andet går på forskellen det her mellem CT som det almindelige didaktiske og det fagdidaktiske. Og det her med, hvordan
Så om det skal være i fagene, eller om det også skal ud som en bred problemstilling. Det er sådan, at jeg tænker, Line, kunne du måske lige prøve at putte bare lige et par ord på det her, ud fra din vinkel? Hvordan kan CMC også bruges, både i forhold til noget almindeligt didaktisk, og også i forhold til noget fagdidaktisk? Og så tænker jeg, så kan vi lade den glide over også i paneldebatten til sidst. Det kunne være, at der også var en holdning til det her. Så Line, har du et bud? Allerførst så vil jeg sige, at jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål, som jeg også selv har beskæftiget mig med. Så jeg har faktisk kigget på, hvad er det egentlig eleverne lærer, når vi begynder at putte noget af det her computational thinking ind i fagene. Og for de fag, som jeg har kigget på, jamen der lærer eleverne faktisk både nogle andre ting og nogle flere ting, end jeg i hvert fald og andre lærere, der har været med i studierne, har set traditionelt. Så der er ingen tvivl om, at det at bruge den her computationelle tankegang og give dem nogle handleevner, betyder faktisk, at de forstår deres fag på et andet niveau. Og nogle lærere snakker der om, at de opfatter, at der opstår nogle diskussioner blandt eleverne på et helt andet abstraktionsniveau. I forhold til erhvervsret, så er jeg ikke lærer i erhvervsret, så jeg kan ikke sige præcis, hvad fordelene kunne være ved at bruge computational thinking i det fag. Men jeg er sikker på, at i sådan en praktisk betragtning af erhvervsret, der bruger man programmer, computerprogrammer, i sådan den autentiske, i den virkelige verdens udgave af erhvervsret. Og det at kunne gennemskue nogle af de programmer som værktøjer, som man faktisk bruger, når man udøver erhvervsret, er helt sikkert også en fordel for de elever og kommende studerende inden for de her områder. Så de også har muligheden for at forholde sig til og fravalg og være kritiske brugere og måske endda kunne ændre i de her. Ja. Line, der er et enkelt spørgsmål mere her. Det er, har I forslag til, hvordan man hurtigt udbreder CMC eller forsøg med det? Skal man hurtigst muligt afholde nogle netlukkekurser på gymnasien og eller udvikle nogle færdige forløb til forskellige fag, frikøbe lærere med andre erfaringer osv. Ja, det er også et godt spørgsmål. Det kommer jo lidt an på, synes jeg, hvor man er henne, forstået på den måde, at hvad muligheder har man på gymnasiet. Fordi det indebærer, at man har nogle lærere, som får noget tid. Så tilbage til det der med frikøb, og måske min sidste slide i oplægget, det her med at erkende, at det her tager noget tid, og der skal nogle ressourcer til, så det er ikke bare tid, det er også hvad skal jeg sige, muligheder for at kunne arbejde sammen og afprøve det i fagene. Så det skal også være i nogle fag og nogle niveauer, hvor man kan se det som noget, man har et par lektioner til at gøre. Man kan også bruge forløb, der er færdigudviklet. Der tror jeg, at det med at have nogle fællesskaber på skolen betyder rigtig meget, eller måske på tværs af skolen. Den hjemmeside, som vi er en del af, har en masse forløb liggende, men alt andet lige, så ville det i hvert fald for mig, som er gammel gymnasielærer, så ville det kræve lidt at sætte mig ind i dem, hvor jeg ville sætte virkelig pris på, at der var et par andre på skolen, der også var med på at prøve at sætte sig ind i det her. Ja, tak til Line for at svare på spørgsmål her. Og I fortsætter jo bare med at skrive spørgsmål ind i chatten, så skal Line nok følge op på dem derinde. Og jeg kan se, at der er allerede både en livlig diskussion, også internt mellem deltagerne omkring forskellige dele af det, vi taler om. Så fortsæt endelig med det. Jeg skal også lige sige, at dem af jer, der eventuelt kom for sent til Lines første, eller den indledningsvideo til Line her, der ligger der allerede et link inde i chatten, som I kan trykke på ud til YouTube, og ellers så kommer den selvfølgelig også med i det samlede materiale til sidst. Godt. Vi er nået til næste punkt på dagens program, og det er Jonas Ørbæk Hansen og Morten Damsgaard Madsen, som også vil tale lidt omkring nogle af de kursusforløb og efteruddannelsesforløb, der har været i gang her i forbindelse med projektet. Så velkommen til dem. Hej, jeg hedder Jonas, og jeg vil fortælle lidt om det ene af de to efteruddannelsesforløb, nemlig Computational Thinking i matematik og naturfag. Til daglig underviser jeg i fysik og kemi ved Silkeborg Gymnasium, og sidste år havde jeg så fornøjelsen af at stå for det her kursus. Ikke alene, men med hjælp fra en masse dygtige folk, ikke mindst nogle dygtige coaches, som er kursister fra sidste år, der hjælper til i kurset. Lad os starte med at se lidt på kursets opbygning.
Som I kan se, så strækker kurset sig over et helt skoleår, hvor kursisterne de mødes med jævne mellemrum, og imellem disse så arbejder de hjemme på skolerne med at udvikle og afprøve forløb med deres elever. Vi har nogle workshops, og sidste år så blev de afholdt som i et østspor og et vestspor, så kursisterne ikke skulle køre så langt. Og til workshopsene, der vil være nogle oplæg, hvor kursisterne bliver klædt på teoretisk og har mulighed for at spare med hinanden og med oplægsholderne og coachene. Og så starter kursisterne på de aktiviteter, som de skal gøre færdige hjemme på skolerne. Det miljø, som vi bruger til at udvikle computermodellerne i, hedder NetLogo. Og da NetLogo det er nyt for de fleste, og programmering også er nyt for mange, jamen så starter vi med at have noget fokus på programmeringsdelen. Og i løbet af kursus, så flytter vi så fokus mere over på didaktikken og hvordan CT det kan inddrages hensigtsmæssigt i undervisningen. Til workshop 2 her, jamen så har kursisterne fået lavet deres første netlogo-model. Og så begynder vi at se på, hvordan man udformer egentlig undervisningsaktiviteter til eleverne. Det går de i gang med på workshop 2, og så skal de ellers hjem og afprøve det. Enten deres egen model, eller med en model, som de har fundet i et bibliotek over forløb fra de sidste år, som de kan bruge. Når vi så mødes til workshop 3, jamen, så begynder vi at virkelig at kan smøre noget didaktik på, fordi nu har de nogle praktiske erfaringer her at hænge de didaktiske principper op på. Og så slutter vi af med at præsentere forløbene, for de udviklede forløb for hinanden, og få lov at fortælle, hvad man har oplevet, og høre om, hvilke erfaringer andre har gjort sig. Undervejs der er de her coachingmøder, de blå her, hvor kursisterne vil være i mindre grupper, og der vil være et hold af coaches til at støtte dem og hjælpe dem med de spørgsmål, de lige sidder og har på det givne tidspunkt. Yes. Når vi når hen til enden her, så har kursisterne altså minimum et forløb, som de selv har udviklet. Nogle har også flere. Og så er de blevet præsenteret for en hel masse af deres medkursisters forløb. Og det er en af styrkerne ved kurset, som jeg ser det, det er netop det her med, at når man er færdig, jamen, så står man faktisk med et forløb, som man selv har været med til at udvikle, og som man har afprøvet med egne klasser. Vi har netop afsluttet år 2 af det her kursus, og der er åbent for tilmeldingerne til år 3 nu. År 3, det vil komme til at ligne det, som I ser her, det vil have nogenlunde samme opbygning, eventuelt i en coronatilpasset udgave, alt efter hvordan verden lige ligger på det tidspunkt. Godt. Lige sådan et hurtigt overblik her. Det her det viser, hvilke gymnasier, der har været involveret i projektet indtil nu. Vi har 60 lærere fra 29 gymnasier fordelt over hele landet, og der er blevet udviklet mere end 40 forløb. De her 40 forløb de er blevet samlet på en hjemmeside, som jeg vil snakke lidt mere om senere. Godt. Også lige komme lidt ind på lidt mere i detalje med indholdet. Jeg har ikke tid til at komme ind på alle detaljerne, men lige sige et par ord. Centralt for det, vi laver, er CMC-tilgangen, som Line har præsenteret for jer. I CMC-tilgangen, der introduceres eleverne for computational thinking i en faglig kontekst. Det vil sige, det er altså ikke noget med, at de først får et programmeringskursus, og så senere skal anvende det i faget. Men de møder nogle faglige aktiviteter, som er udviklet, så de kan arbejde i faget, mens de tilegner sig nogle relevante CT-kompetencer. Og de CT-kompetencer, de anvendes så igen, de arbejder med faget på en ny og anderledes og forhåbentlig sjov måde. Og også til at få nogle nye faglige indsigter. Nogle indsigter, som de måske ikke havde fået, hvis de havde arbejdet med faget på en mere traditionel måde. Så nogle af de overvejelser, vi har med, når vi udvikler forløb, der er nogle centrale punkter listet her. De måske allervigtigste. En af dem er den, vi kalder Use, Modify, Create. En undervisningsaktivitet kunne typisk starte ud med, at en elev får udleveret en færdig model, som eleven så skal bruge til at undersøge noget fagligt med en faglig problemstilling.
I første omgang er eleven ikke om at lege med koden. Det vil sige, at eleven er mest her i modelleringsboblen og i den faglige indholdsboble her. Lige så stille vil eleven så blive stillet for nogle opgaver, hvor eleven skal ændre lidt i koden. Små, simple ændringer, hvor alle kan være med. Og lige så langsomt kan det være, at de her ændringer i koden, de bevæger sig over og bliver mere og mere omfattende. Og til sidst kan man måske snakke om, at der er blevet lavet så mange ændringer i koden, at det fænomen, som der modellerer sig, er et andet. Det er en anden model, de sidder med der til slut, så man kan snakke om, at eleven faktisk har fået skabt sin egen model. I den proces her, jamen, der vil eleven typisk gå fra at have sådan en lidt legende tilgang til at begynde at kunne forstå koden og lave simple ændringer i koden til sidst måske at blive modellerende og faktisk lave om på det, som computermodellen den modellerer. Det er vigtigt, at der anvendes nogle simple modeller, så eleven har en mulighed for at forstå, hvordan de forskellige dele af koden styrer modellens opførsel. Og et element, som også kan være vigtigt at få med i forløbet, og som i særdeleshed også er meget fagligt relevant, jamen det kunne være at få eleven til at reflektere over en models styrker og begrænsninger. Ofte har en elev måske indtryk af, at de flotte simuleringer, som de møder på nettet over det ene og det andet faglige fænomen, er en præcis gengivelse af, hvordan verden er. Ved at arbejde med maskinrummet i deres egen modeller, så får de et indtryk af, jamen i sådan en model er der lavet en hel masse antagelser, valg og fravalg, der påvirker, hvornår modellen kan bruges og hvornår den ikke kan bruges. Det er i hvert fald en sund faglig refleksion at komme ind og gøre den slags overvejelser. Ja. Godt. Lad mig lige her til slut nævne de her læringsmål. Vi har tænkt lidt over, hvad det er, vi gerne vil have, at kursisterne får ud af kurset, og de er listet her. Så når en kursist er færdig, så regner vi med, at kursisten kan redegøre for hovedtræk af, hvad computational thinking er, og hvordan det kan inddrages i undervisningen, så det styrker den faglige læring. Kører en allerede færdig netlogomodel af et fagligt fænomen inden for eget fagområde, og identificerer og forstår de vigtigste dele af koden. Programmerer en netlogomodel af et fagligt fænomen. Planlægger og afholder undervisningsaktiviteter, hvor elever arbejder med en netlogomodel, både som brugere, det vil sige interfacet, og som medskaber, det vil sige om at lave ændringer i koden. Indgå i didaktiske diskussioner i konkrete undervisningsforløb med udgangspunkt i CMC-tilgangen og UMC-tilgangen. Det var alt, hvad jeg havde for nu. Så senere vil jeg lige præsentere biblioteket og undervisningsforløb, som vi har. Hej, mit navn er Morten Damsgaard Madsen, og jeg har arbejdet som projektleder på det her projekt, der hedder Modellering og Computational Thinking i gymnasiefag. Lidt om baggrunden og fordelingen på fag. Vi startede i marts 2019 og sluttede i november 2020. Vi havde planlagt afslutning i juli 2020, men som alt muligt andet, så blev vi forsinket på grund af covid-19. Vi havde 22 kursister med fra 11 forskellige skoler, og herunder kan I se, hvordan det fordelte sig på de forskellige fag. Så hvorfor skal vi arbejde med modellering i humaniora og samfundsfag? Ja, altså man kan på mange måder hævde, at det gør vi allerede, men nok ikke så formaliseret som at direkte at lave modeller. Men stort set alle fag arbejder jo på den ene eller den anden måde med at omsætte deres faglighed til analytiske værktøjer eller kausal sammenhænge af forskellige art. Det giver også en bedre forståelse af komplekse sammenhænge hos eleverne, og det vil jeg sige lidt mere om, når jeg snakker om emergens og emergente fænomener lidt senere. Men det giver også, og det tror jeg nogle gange er en lidt overset pointe, en bedre forståelse af det, vi kalder elevernes mentale modeller. Meget ofte så kan det være svært for os at direkte aflæse, hvordan de egentlig tror, ting hænger sammen. Men i det øjeblik, de arbejder med en model og aftester hypoteser og prøver forskellige ting af, jamen så afslører de jo i en eller anden forstand, hvordan de tror, at sammenhængen er. Hvis en elev siger, hvis det er sådan, så jeg sætter den her slider lidt højere,
så tror jeg, der vil ske det her. Så kan man jo som underviser tænke, det var da egentlig interessant, at du tror det. Det må jo betyde, at du tror, at der er en eller anden form for sammenhæng her. Man kan også sige, at sådan bredere i forhold til modelbegrebet, så vil lære vi eleverne, at modellers gyldighed, modellers rækkevidde, deres begrænsninger og deres udtrykskraft kan diskuteres. Så det at modellere og det at arbejde med modeller er også noget, som vi kan kalde for en digital kompetence, og vi kan måske endda i virkeligheden, som Line også var inde på, tale om digital myndiggørelse i den forstand, at vi får nogle mere myndige og kompetente borgere, som bedre kan forholde sig til de modeller, som de ser blive anvendt i virkeligheden. Så vores tilgang i det her projekt har jo været, at vi ved, at vi har at gøre med en bestemt type lærere fra humaniora og samfundsfag. Så derfor har vi startet med content i CMC-tilgangen. Altså vi har startet med lærernes faglighed. Så content, det er der, hvor vi bygger på lærernes faglighed. Og det betyder, at vi giver dem et sted at starte, som de er fortrolige med. Så vi kaster os altså ikke over modellering som det første. Det vi siger, det er, jamen kan I med udgangspunkt i jeres faglighed finde nogle forskellige emner, som egner sig til modellering. Derefter så har vi så en bevægelse over i modellering, og det sker med nogle værktøjer, som det vi kalder modelark og interface toolkit, altså at vi har designet nogle skabeloner og nogle værktøjer, som vi har brugt til at hjælpe kursisterne med at arbejde med visualiseringen af modellerne. Og det er helt konkret foregået på den måde, at de har skulle tegne deres modeller på papir, hvor vi så har scannet dem ind og haft dem som udgangspunkt for, hvordan programmørerne har arbejdet. Så coding-delen er altså sket med hjælp fra studenterprogrammører. Og det er vigtigt at sige her, at lærerne skal ikke lære at kode fra bunden. Så det her, det er ikke et kodekursus. Og det har ikke været sådan, at man skal sige, nu skal man lære netlogo. Men selvfølgelig skal man lære nok netlogo. Fordi at vi bygger på det, vi kalder use, modify, create-princippet, som Line også har været inde på, at lærerne altså skal kunne bruge modellen og forstå, hvordan de laver simple modifikationer til modellen. Lærerne skal ikke kunne kode en model fra bunden, men de skal kunne kigge på koden og forstå i hvert fald de dele af dem, hvor der sker noget, som de kan argumentere for, er fagligt relevant. Vi bruger også iteration og inkrementelle ændringer, og det kan man sige, det er jo i virkeligheden noget, der er velkendt for alle mulige andre undervisningsformer, at man prøver noget i en model, og så prøver man at køre det igen, og man prøver at køre modellen igen med små ændringer og ser, hvad det er for nogle ting, der opstår. Og det med, at der opstår fænomener, det er jo det, vi kalder emergens. Og agentbaseret modellering er utrolig velegnet til at modellere emergente fænomener. Og i humaniora og samfundsvidenskab er der utrolig meget, hvor vi ser, at mønstre opstår fra mikro- til makroniveau. Vi kender ofte individer og gruppers handlemønstre, men det kan være svært at bygge bro imellem mikroniveauet og de fænomener, vi ser på makroniveau. For eksempel så ved vi noget om, hvorfor og hvordan man går på barsel, men vi har svært ved måske at se, hvorfor er det, der kommer den her ulighed i livsløn mellem mænd og kvinder, ud fra de individuelle beslutninger, der bliver truffet. I vores model omkring slaveejere kan vi se, at slaveejernes menneskesyn, det udbytte, de ønsker at få af deres plantage, det betyder jo noget for, hvad det egentlig er, der sker, og måske også på lang sigt noget for, om hvordan afskaffelsen af slaveriet kommer til at foregå. Vi kan også se, at individers agerende på sociale medier jo er individuelle beslutninger, men tilsammen skaber de shitstorms af forskellige art, hvor det så vokser ud over det individuelle niveau. Så vores forståelse af emergente fænomener bygger jo oftest på en eller anden form for antagelse eller et sæt af antagelser omkring mikroniveauet, og de antagelser kan eleverne så ved hjælp af modellerne formalisere til hypoteser, som bliver aftestet i en model. Jeg vil her til sidst sige lidt om vores erfaringer fra projektet, og der vil jeg bruge et par eksempler på nogle af de udmærkede modeller, vi har haft. Vi har en ligestillingsmodel, som handler om forskellen i livsløn mellem mænd og kvinder, ud fra hvordan barselsmønstrene fordeler sig.
Og noget af det, som vi har fået feedback her, det er, at det giver indblik i elevernes tænkning om ligestilling. Det var det, vi snakkede om med at afsløre de mentale modeller, der kan komme skjulte fordomme og antagelser frem hos eleverne, imens de arbejder med modellen. Det er også noget stof, som måske ville være svært at forklare på andre måder. Det er jo noget, som man ikke nødvendigvis ville kunne se eller forklare på andre måder, end ved at vise noget statistik og nogle tabeller. Men her der bliver det altså tydeligt, at der er en sammenhæng mellem nogen, der gør noget, og så at der sker noget på makroniveau. Det er også med til at tydeliggøre en problemstilling, som måske ikke er så kendt for gymnasieelever. Det med at tage barsel og det her med ulighed på arbejdsmarkedet er måske ikke noget, man sådan går rundt og tænker over, når man er mand eller dreng eller pige på et almindeligt gymnasium. Vi har også en anden model omkring plantage og slaver, og der har vi fået det feedback, at den agentbaserede model gør det mere nærværende. Det at afspille en situation muliggør en indlevelse, som man måske kunne sige, at det kunne kun være opnået ved at lave en reenactment af en eller anden slags eller et skuespil. Og det giver også et konkret indblik, for vi at vide i menneskesynets betydning og de menneskelige omkostninger ved at drive plantage. Der er selvfølgelig ligesom med det her, ligesom alle mulige andet, har der været en række udfordringer. Man kan selvfølgelig sige, at grundindvendingen er jo, om menneskelig interaktion kan reduceres til modeller. Og det kan den selvfølgelig ikke. Men det er jo ligesom med modeller i naturvidenskab, at forenkling giver en form for analytisk klarhed. I naturvidenskabelige modeller er der jo heller ikke alting, der er med. Man tager noget fra for at kunne skabe en eller anden form for analytisk klarhed, som gør det nemmere at forstå de grundlæggende sammenhænge. Det er jo helt oplagt, at manglende erfaring med kodning kan give frustration hos lærerne. Det ser vi med andre IT-relaterede projekter og også her. Vi ved jo også omkring IT-relaterede projekter, at det kan være lidt svært for en lærer, at de kan føle sig på udebane. Hvis det er, at elever spørger til dele af koden, som man ikke helt forstår, så kan man måske sige, at det udfordrer ens status og ens faglige autoritet. Og så er det også nødvendigt, kan vi se, at arbejde med stilisering i elevernes arbejde med koden, men man kan sige, at stilisering er jo også noget, der er indarbejdet i mange andre sammenhænge. Tak for det, og fortsat god konference. Ja, jeg kan se, at der har været spørgsmål inde i chatten, og jeg kan også se, at de fleste af dem er blevet besvaret derinde. Vi er lidt bagud i forhold til programmet, så derfor så, tror jeg, vi gør det, at Jonas Ørbæk Hansen kommer på igen her nu efter pausen, så hvis der er spørgsmål til ham, så kan vi eventuelt samle dem op i slutningen af det også. Og hvis der er spørgsmål til Morten, så er jeg sikker på, at så sidder han også klar til at svare på det inde i chatten, nu her udebart bagefter. Så der er lige endnu en gang tid til at få fyldt op i kaffekopperne, og så ses vi herinde igen kl. 15.05. Tak for nu. Ja, velkommen tilbage fra pausen ude ved kaffemaskinerne eller kaffemaskinen derhjemme. Vi fortsætter med et enkelt oplæg her mere inden den afsluttende paneldebat, og det er kendte personer, der er på, Jonas Ørbæk Hansen, han fortsætter her med endnu et oplæg, og det bliver den her gang omkring en præsentation af CCTD Library og udvalgte undervisningsforløb, som siger, så nu er vi ved at være helt nede i den egentlige didaktiske materie. Så vi siger velkommen til Jonas igen. Hej igen. Her vil jeg præsentere den hjemmeside, hvor vi har samlet alle de færdige forløb fra kurserne og give et eksempel på, hvordan et forløb kunne se ud. Så har du fået blod på tanden, så er det bare med at følge linket her og gå på opdagelse i de mange spændende forløb, der ligger her på hjemmesiden. I skrivende stund så er der 62 forløb i 14 forskellige fag, og de er alle sammen udviklet af danske gymnasielærere, og de er alle sammen afprøvet i gymnasielærernes egne klasser. Lige for at give jer et overblik over, hvad I kan forvente at finde på biblioteket. I vil finde en, når I trykker jer ind på et bestemt forløb, som det, der er vist her på billedet, jamen så vil I finde en plakat, som er ment til at give et overblik over forløbet. Så vil der være et lærerdokument, der hedder til lærer,
Og her beskrives forløbet og de opgaver, som eleverne de er blevet stillet. Og så vil der være en eller flere netlogomodeller, der hører til forløbet, som eleverne skal arbejde med. Ofte så vil du også finde et arbejdsark til eleverne, som er det arbejdsark, eleverne har arbejdet med. Og du vil finde netlogomodeller, som de kan se ud, efter eleverne har arbejdet med dem. Så en slags facit. Og så kan der være alt muligt andet, alt efter hvad læreren synes har været vigtigt at dele derinde. Yes. For at køre modellerne, så skal du bruge programmet NetLogo, og det kan downloades fra det link, jeg viser her. Og det skal du selvfølgelig gøre, det skal dine elever også gøre, hvis de skal arbejde med det. Inden på NetLogo, der kan man også finde et bibliotek af modeller til diverse fag. De modeller, der er dog ikke udviklet med henblik på, at eleven skal arbejde med koden, så de egner sig ikke rigtigt til til CMC-tilgangen, som vi har gennemgået her. Men de kan være gode at søge inspiration i, hvis man vil udvikle nogle nye modeller. Godt, lad os prøve at se nærmere på biblioteket. Vi hopper lige tilbage her og følger linket. Kommer vi ind her, nu er vi på forsiden. Og hernede kan vi så se de forskellige fag, som vi kan finde forløb indenfor. Vi kan prøve at trykke på dansk og så se. Det gør trykket. Jep, det gjorde jeg. Den er bare lidt langsom. Godt, det kom der. Vi kan se, der er to forløb. I dansk her for eksempel. Vi kan også prøve at gå ind på samfundsfag. Der er et forløb her om kriminalitet. Og hvis vi kigger der, vi kan se, der er en plakat her, som jeg sagde. Det er den plakat, der lige giver et overblik her. Bliver man introduceret til, hvad det drejer sig om. Så er der skrevet, hvad er lærerne, der udviklede det her forløb, hvad er deres mål med aktiviteten. Så er der en beskrivelse af aktiviteten, hvad er det for nogle opgaver, eleverne bliver stillet. Og nogle gange kan man også se et eksempel på noget kode, der er herinde. Den giver altså et lille overblik. Så kan man finde NetLogo-model her, og man kan finde det her øvelsesark til eleverne. Vi prøver at åbne dem en gang. Sådan der. Det var den der. Sådan der. Og NetLogo-modellen, den er lige ved at åbne her på den anden computer. Nå, mens den lige bliver færdig med det. Nej, den kom der. Sådan der. Så vi trykker her på setup, og så kan vi se, at der er nogle personer. Og lad os prøve at trykke på go. De personer, vi ser her, det er, der er nogle politibetjente, og der er nogle kriminelle, det er nok de røde, og så er der nogle almindelige borgere. Og vi har så nogle variable, vi kan stille på her. Vi kan prøve at stille på straflængden, og vi kan stille på antallet af politibetjente. Og så kan vi se, hvordan det påvirker kriminalitetsindekset og borgernes retsfølelse og de udgifter, der er til fængsel. Og i den aktivitet her, jamen der vil eleverne først blive bedt om at arbejde med interfacet, som er det, I kan se her. Og længere nede her i opgaverne, der vil de blive bedt om at gå ind i koderne og få ændret på nogle ting inde i koden. Det er den, vi kan se herom. Få ændret på nogle ting, som ændrer på, hvordan sammenhængen er her i modellen. Godt. Jeg vil ikke gå i mere detalje med den her, fordi det er ikke lige mit fag. Så jeg vil hellere prøve lige at give et eksempel fra et fag, jeg kender, nemlig fysik. Og så prøve at se på det. Så vi henter lige nogen her. Vi har en her, der hedder termisk bevægelse. Så prøver vi lige at åbne dem en gang. Der, lad os få den her over. Bum. Godt, og mens NetLogo-modellen åbner, så kan vi lige se her. Nej, den kom der. Bum. Lad os prøve at trykke på Setup og Go. Det er faktisk også det, vi bliver bedt om her i starten. Begynd i interface-fanen. Tryk først på Setup og Go og se, hvad der sker.
Undersøg, hvad de forskellige ting i interfacet gør, og overveje, hvad for noget fysik, der er i spil. Bare prøv dig frem og leg med det. Brug cirka 5 minutter. Snak derefter med din sidemakker, hvad du fundet ud af, der sker i interfacet. Prøv at sætte fysikord på det. Det er vigtigt, at I stadig kun arbejder i interface. Så her skal eleverne altså ind og kigge på interfacet her, og prøve at se, hvad der foregår, for at prøve det hele af. Vi skal da lige prøve den der kogeplade der. Tryk den op på on. Se, når vi trykker på setup, så kommer der en kogeplade hernede. Vi kan også prøve lige at spole lidt frem her, og så prøve at se, så kan vi faktisk se hernede i bunden, at der er nogle af de her blå pletter, som formentlig er vandmolekyler, ikke? Der begynder at bevæge sig hurtigere. Så vi ser altså en eller anden form for varmeledning her i modellen. Det er en model, der kommer ind i et forløb om termisk energi og varmeledning. Godt. Så ligger vi ned her og ser. I opgave 3, så står der brug noget tid på at kigge i codefanen og se, om du kan finde nogle ting i koden, der giver mening, og som du kan gennemskue funktionen af. Find også nogle ting, som du ikke forstår eller kan gennemskue. Brug cirka 5 minutter individuelt. Og så skal de herefter snakke med sidemarkeren og præsentere nogle af de ting, de kan forstå ved koden, og nogle af de ting, de ikke kan forstå. Så codefanen, det er den, vi har her. Og heromme ser vi altså den kode, som der skal til for at lave en model, som den, I ser her. Det er ikke farlig meget kode. Den er til at overskue, og når vi begynder at læse, så kan vi faktisk også godt forstå, hvad det er, der sker nogle steder. For eksempel her laves vandmolekylerne, så står der create vandmolekyler 7000. Det betyder nok, at vi har 7000 af de blå pletter heromme. Så har vi den der, gider du væk, sådan der. Så har vi også her nogle varmeplader, der bliver lavet her, det er den røde linje nede i bunden. Så går ned til Go-proceduren, og står der her en procedure til at køre modellen. De 4 linjer nedenfor køres i lykke, så længe Go-knappen er nede. Så kan vi se de 4 linjer, der står vibrerer vandmolekyler, overfører varme, opdaterer vibrationer og tik. Og tik, det er det, der får tiden til at gå med 1 sekund. Så det vil sige, at så længe Go-knappen er nede, så kører de her 4 linjer altså forfra hele tiden og kører i sådan en løkke. Og hvis vi går ind i interface, så kan vi se, at nu er Go-knappen nede, så nu kører de 4 linjer. Godt. Prøv nu at ændre nogle ting ved koden og se, hvad der sker i interfacet. Lad os lige heroppe i aktivitet 3. De bliver bedt om at finde nogle ting, de forstår. Ikke? Så der er nok nogle ting, de forstår. Der er måske også nogle ting, de ikke forstår. Hernede, der kommer måske et sted, der kan være svært lige at gennemskue ved første øjekast. Ikke? Der er noget med nogle if-sætninger her, og noget med noget energi, og det er lidt mere komplekst. Det heroppe, det forstår de måske godt. Det er det, der sker her, ikke, under vibrerer vandmolekyler. Der bliver vandmolekylerne bedt om at dreje en eller anden tilfældig vinkel mellem 0 og 360, og så bevæger sig en lille smule fremad. Og det, de skal bevæge sig fremad, det er værdien af den her vibration. Den kunne vi se, at den blev sat til 0,05 heroppe i starten. Godt. Nede i opgave 4, prøv nu at ændre nogle ting ved koden og se, hvad der sker i interfacet, når du kører modellen. Det kan vi da prøve. Så vi kunne se her, der står set color blue. Hvad nu, hvis vi i stedet for set color blue, skriver set color yellow. Prøv at gå ind og så se, hvordan det påvirker modellen. Så kunne vi se, at vi kunne faktisk få alle pletterne her til at blive gode. Vi kan også ændre på nogle af de andre ting, for eksempel størrelsen af pletterne, eller hvad vi nu har lyst til. Yes. Så nede i opgave 5, så bliver de bedt om at prøve at kigge på det fænomen, der modelleres i den originale fil. Beskriv, hvad du observerer. Se, om du kan få flere detaljer med, end du gør i aktivitet 2. Se, det kan de jo nok, fordi nu er de faktisk begyndt at kan forstå noget af mekanismen bag det, de observerede før inde i interfacet. Jamen, når vandmolekylerne vibrerer, hvad er det så faktisk, der sker? Hvordan er det, vandmolekylerne bevæger sig? Og så kommer der et par interessante opgaver her. Sammenlign med den viden, du har fra fysikbogen. I hvor høj grad stemmer computermodellen overens med teorien i bogen? Og træerne, er der ting, du synes mangler i computermodellen, eller ting, som kunne være mere korrekte? Så det er jo en interessant opgave, for her bliver eleverne bedt om at reflektere over, hvordan computermodellen den,
den passer med virkeligheden. Det kan for eksempel være, at der er nogen, der lægger mærke til, at vandmolekyler i virkeligheden er de jo ikke blå eller gule. Vel? Det er nogle små molekyler uden en farve. Det kan også være, at der er nogen, der støder på hernede. Jamen, her der bliver vandmolekylerne bedt om, hvis de har en energi, der er større end 100, så bliver deres vibration sat op. Den bliver sat op fra 0,05 til 0,2. Hvorfor sker det kun, når energien er over 100? Burde det ikke ske mere gradvist? Der er et eller andet der måske ikke helt stemmer med virkeligheden. Og at den vokse elev, vi måske også se heroppe, jamen det er noget med vandmolekylernes energi, der ændrer sig, når de er tæt på andre vandmolekyler. Men energien ændrer sig kun opad. Det stemmer jo ikke rigtigt med, at der skulle være energibevarelse, så burde der også være nogle af vandmolekylerne, der tabte energi. Så der er nogle ting her, eleverne kan få øje på, som ikke helt stemmer med virkeligheden. Godt. Hvis de så går længere ned her i arbejdsarket, jamen, så kommer de ned til sådan en opgave 8 her, for eksempel, hvor de bliver præsenteret for noget af koden. Og hernede i bunden af arbejdsarket, jamen, der bliver de sådan hjulpet til at prøve at lave nogle lidt større ændringer i koden, der kan forbedre nogle af de her ting, de har opdaget, der er fejl ved modellen. Her i aktivitet 8, jamen, der bliver de sådan set blot bedt om at prøve at kunne vi lave farven af de her vandmolekyler om. Nu fik jeg lavet den blå, gul før, lad os lige lave den tilbage til blå. Kunne vi gøre sådan, at når vandmolekylerne de begynder at vibrere hurtigere, så skifter de farve til, fra blå til rød, fordi så kan vi bedre følge med i, hvordan det udvikler sig. Jamen det var hernede vibrationen, den blev sat op, og vi kunne se heroppe, at når man skulle lave om på farven, så var det noget med at skrive set color og så en eller anden farve, så det kunne vi jo prøve hernede. Set color red, og så kunne vi prøve at gå ud i modellen og starte modellen her. Og hvis vi lige spoler lidt frem, så skulle vi forhåbentlig gerne se, at de varme molekyler de bliver røde. Så det er i hvert fald den første lille forbedring af forsøget. Godt. Så det var et lille eksempel på, meget hurtigt gennemgået, hvad det er for nogle aktiviteter, eleverne kan blive bedt om at lave, og hvordan de lige så stille bliver ført igennem sådan stigende sværhedsgrad af de her opgaver. Lad os prøve at hoppe tilbage en gang til præsentationen, den var her. Jeg har lige et par pointer, jeg godt vil ind på her til sidst. Så igennem det her forløb og arbejdet med den her aktivitet, jamen så får eleverne set, at der ligger nogle antagelser indbygget i computermodellen, som kan passe mere eller mindre godt med virkeligheden. Har gjort nogle valg og fravalg, og havde de mødt computermodellen som en simulering på nettet uden adgang til koden, så ville de sandsynligvis have tænkt over, hvilke begrænsninger den har i forhold til virkeligheden, og at den har nogle svagheder. I den her model, der ser de, at der er lavet nogle forsimplinger. Måske overforsimplinger, som de kan arbejde videre med at udbedre. Og at de ser det synes jeg er en vigtig indsigt, fordi det gælder for alle modeller, både i faget og i samfundet. Og ved de kommer ind og arbejder med en aktivitet som den her, så behøver man egentlig ikke at fortælle dem det, fordi de oplever det selv, at modellen har de her forsimplinger. Så får eleverne trænet nogle vigtige CT-kompetencer, der vil komme dem til gode senere i livet, nærmest uanset hvad de så ellers kommer til at lave. Eleverne får arbejdet med en faglig problemstilling, og i arbejdet med at forbedre den her forsimplede model, så bliver der snakket meget fysik, og der kommer nogle rigtig gode faglige diskussioner. Og endelig så får eleverne et indblik i, hvad en computermodel er, og det er en af mine kæpheste, det er, at eleverne de skal ind og se maskinrummet af sådan en computermodel. Og det skal de, fordi computermodeller er så vigtige, både for faget og på den måde, som ny viden det bliver skabt på i faget. Men det er også vigtigt for samfundet og den måde, som beslutninger træffes i samfundet. Det kan for eksempel være modeller for smittespredning, som er relevant lige nu. Det kan være modeller, der bestemmer, eller modeller for smittespredning, de bestemmer, om samfundet det skal åbnes eller lukkes. Det kan også være økonomiske modeller, der bestemmer, hvordan pengene skal prioriteres i næste års finanslov. Så der er altså også noget alment dannende i den her aktivitet og arbejdet med modeller på den her måde. Så håber jeg også, at I lader mærke til, at aktiviteten den fulgte den her use, modify, create tilgang, som vi har nævnt tidligere.
De starter med at bruge interfacet, og så går de om i koden og laver nogle små simple ændringer, der så lige så stille bliver mere komplekse. Og man kan også se, at de går fra sådan at være legende og afprøvende til at arbejde med koden, og til sidst faktisk kan blive modellerende og lave om i den model, der ligger bag det, de ser. Yes, så det var et lille eksempel på, hvordan sådan en aktivitet kan se ud i fysikfaget, og nogle af de ting, som eleven kan få ud af det. Så det var egentlig alt, hvad jeg havde for nu. Så jeg siger tak for denne gang. Ja, tak til Jonas for hans oplæg omkring CCCT Library her. Det er sådan, at der har kørt forskellige debatter inde på chatten, og umiddelbart er der ikke nogen spørgsmål, der ikke er blevet svaret på, men det er selvfølgelig også sådan, at I er velkommen til at fortsætte diskussionen herinde, så jeg er sikker på, at Jonas og også de tidligere oplægsholdere vil svare på de spørgsmål, der må dukke op. Nu er vi nået frem til den afsluttende paneldebat, og den tager afsæt i spørgsmålet om fremtiden for CT-gymnasiet, og det er med Michael E. Caspersen, det er Hanne Rod, det er Katrine Madsen, det er Lars Blume, og det er Linda Bettina Petersen, og det er Eigil Dixen, og jeg er sikker på, at de alle sammen nok lige skal introducere sig selv lige om lidt. Vi har nogen siddende med fysisk inde i studiet herinde, og så har vi også nogen, der sidder og er med ude virtuelt, som siger. Så vi har lige en lyd, der lige bliver testet her lige om lidt, men indtil videre, så vil jeg give ord til paneldebattens ordstyrer, det er Michael E. Caspersen. Så skulle teknikken vist også være på plads. Kan I høre mig derude? Jep, det går fint. Det ser det ud til, det var godt. Ja, ja, mit navn er Michael Caspersen. Ja. Jeg er direktør for IT Vest, og er fornøjelsen af at være målmand eller ordstyrer, eller hvad man nu skal kalde det, ved dagens paneldebat om fremtid for CC Gymnasiet. Vi har en holdopstilling med, vi spiller på små mål, kan man sige, så der er 5 ude på banen. Vi har 2 wingbacks, det er Hanne Rod fra Region Midtjylland og Eigil Dixen, der repræsenterer Danske Science Gymnasier. Og så har vi 2 på den centrale midtbane, henholdsvis Katrine Bohus Madsen, der er fagkonsulent for IT-fagene i gymnasiet. Og så har vi Linda Bettina Petersen, som kæmper kampen derude til hverdag, som er gymnasielærer på Rosborg Gymnasium og underviser der i samfundsfag og historie. Og endelig, som den frie mand, Liberoen, eller hvad det hedder på midtbanen, en anden, Frans Beckenbauer, der har vi Lars Blume, som er rektor på Odder Gymnasium. Det er en utrolig stærk holdopstilling, og jeg glæder mig til debatten. Hanne og Eigil har tidligere præsenteret sig af synspunkter. Det betyder, at I kender lidt til deres holdninger og synspunkter på dagens tema. Det skal de 3 andre paneldeltagere selvfølgelig også have lejlighed til. Men inden vi kommer dertil, så vil jeg bare ganske kort lige følge op på nogle af de ting, der er blevet sagt i dag. Jeg synes, der er blevet sagt utrolig mange spændende og inspirerende ting. Jeg har virkelig nydt konferencen og de forskellige input og også diskussionen i chatten. Jeg har en planche her, som viser for mig at se en rigtig fin illustration af, hvad der ligger i det der med det computationelle. Computational thinking, det er sådan lidt mærkeligt term, udenlandsk term, det er svært at oversætte til dansk, men det dækker over at kunne tænke med maskiner, altså at mennesker sammen med maskiner kan meget mere end henholdsvis mennesker og maskiner kan være for sig. Og så er det illustreret så fint, synes jeg, på figuren her til venstre, hvor man kan bruge digital teknologi sådan blackbox-agtigt, som andre har stillet til rådighed, andre har designet det, og så er man begrænset af det, som andre nu har bestemt, man skal kunne. Men det, der ligger i det komputationelle, det er, at man får lukket den der boks op og giver et ejerskab og en handleevne i forhold til selv at kunne bøje teknologien til sin egen formål. Og det er utrolig rigt og stærkt, som vi har oplevet det i dag. Der har været nogle kommentarer omkring det her med netlogo, at det er jo bare en måde at gøre tingene på, og det er fuldstændig rigtigt. Men jeg kunne godt tænke mig at knytte en enkelt kommentar til, hvorfor det så lige er det, der er valgt som afsæt for i hvert fald de her projekter. Og det er, at den modelleringsform, der ligger bagved, nemlig agentbaseret modellering, har den styrke, at man pludselig kan udtrykke utroligt komplekse sammenhænge, i hvert fald komplekse i den måde, vi traditionelt beskriver det på en meget enkel måde. Her illustreret med modellering af bølger. Hvis man vil modellere det matematisk, så skal man bruge noget ret avanceret matematik, koblet differentialligninger og mange andre gode sager, stokastiske metoder osv. Det er utilgængeligt for langt de fleste, men skal man modellere det komputationelt, så kan man faktisk, hvis bare man kan lægge 2 tal sammen og dividere med 2,
så kan man faktisk modellere bølger, fordi man modellerer med, ud fra et lokalt udgangspunkt. Det korte og lange er, at det giver nogle transparente modeller, som man kan introducere for elever på et meget tidligt tidspunkt. Jeg vil tro, at den her model faktisk kunne bruges allerede i 5. og 6. klasse. Så det nye sprog, det komputationelle sprog, giver nogle radikalt nye muligheder for at arbejde med faglighed. Og det gælder ikke kun den her fysikfaglighed, men det gælder alle fagligheder. Temaet for dagens debat er jo fremtiden for CT i gymnasiet, så det er det, vi skal fokusere på. Men som også, og det var især Agil Dixon sagde i sit indlæg, så er det jo indrammet af nogle aktiviteter, der foregår i folkeskolen og også på de videregående uddannelser. Og ud fra sådan en tostrenget strategi om både somfag og ifag. Og jeg vil bare ganske kort supplere det, der allerede er blevet sagt i løbet af dagen, med at vi på de videregående uddannelser, og jeg kender bedst til universitetet, der har vi jo masser af specialistuddannelser. Vi har faktisk, sidst jeg talte efter, 74 bacheloruddannelser på universiteterne i Danmark, IT-bacheloruddannelser. Og 15% af alle studerende, der startede på universiteterne sidste sommer, er startet på en IT-uddannelse. Der er også tilsvarende projekter som det, vi har hørt om her, eller dem, vi har hørt om her på universitetet, hvor man arbejder med det digitale og både at få det ind i curriculum og i forskningsmetode. Jeg har refereret til nogle af de her ting på planchen her. I får selvfølgelig adgang til slidesene efterfølgende, og hvis I klikker på nogle af de her billeder, så vil I kunne komme videre til de ressourcer, der ligger bagved, skulle I være interesseret. Nok om det, vi skal videre til dagens debat, og det første det er, at vi skal have både Katrine og Lars og Linda spillet på banen, så jeg vil først give ordet til Katrine Bohus Madsen. Jo, tak. Jeg hedder Katrine Bohus Madsen, og jeg er fagkonsulent i Børne- og Undervisningsministeriet i informatik og programmering. Og derudover så kæmper jeg også kampen til daglig, da jeg også er gymnasielærer i informatik og matematik ude på Borgård Gymnasium. Og jeg har jo fulgt med i debatten og i chatten her også, så jeg kan jo se, at der er rigtig mange, der kender rigtig meget til faget informatik. Så jeg vil lige kort sige, at det blev indført med gymnasiereformen i 2017, og efter at det har været et forsøgsfag i årene 11-17 med et andet navn. Og informatik blev obligatorisk på HHX på C-niveau, og så semi-obligatorisk på HTX, at de skal vælge mellem KOM-IT og informatik, og på STX, hvor 2 ud af 5 naturvidenskabelige fag på C-niveau, og et på B-niveau skal eleverne vælge, og informatik kan være et af dem. Informatik indgår i studieretninger på HHX og HTX, men ikke på STX. Så her, de her ting, de efterlader en masse udfordringer. Som det er nu, så er det svært at få eleverne til at vælge faget, der hvor det ikke er obligatorisk. Og det, altså for eksempel på B-niveau, så var der sidste år på STX 18 hold, og det var en voldsom stigning i forhold til det gamle forsøgsfag, men det er jo ikke særlig mange hold i forhold til, hvor mange gymnasieelever der er. Og udfordringen ved at få eleverne til at vælge, det er, at de kender ikke navnet, når de starter i gymnasiet. Og måske er den eneste gang, de hører navnet, det er i forbindelse med valgfagsorienteringen, og der vælger de måske kun at gå hen og høre på de fag, som de allerede kender i forvejen og har overvejet at vælge. Så det der så hjælper lidt, det er på STX, at nogle af skolerne vælger faget for eleverne. Og det gør de også, altså på HTX, der vælger sko. Der er det er ikke eleven selv, der vælger mellem KOM-IT og informatik. Det er skolen, der vælger. Så den måde kommer der så nogle elever til faget. Men det er altså nogle udfordringer i at få eleverne til at vælge faget. Forsøgsfaget i grundskolen, hvis det bliver obligatorisk, så og får det rigtige navn, jeg synes, det skal hedde informatik, så vil det blive nemmere. En anden løsning kunne også være, at informatik kunne komme i studieretning på STX, og så også informatik C kunne være obligatorisk på STX også. Der er også udfordringer med at få lærerne efteruddannet. Da faget blev obligatorisk
på HHX i 2017, så stod på det tidspunkt var der faktisk ikke nogen lærer, der var ikke nogen uddannelse til, hvordan man til at man kunne blive informatiklærer, fordi at faget var jo nyt, og de faglighedskrav var slet ikke blevet beskrevet. De blev først beskrevet i maj 18. Nu er der så endelig kommet nogle uddannelser, og ikke mindst master i informatikundervisning på initieret af IT Vest. Og jeg forstår, at i efteråret var der cirka 50 lærere i gang med masteruddannelsen. Og det er jo rart, at lærerne er gået i gang med uddannelsen, men der mangler meget. Ja, det var sådan set lige det, jeg havde at sige første omgang. Tusind tak for det, Katrine, for dit indspil på banen her, og så vil jeg bede Lars Blume fra Odder Gymnasium, rektor dernede, om at tage ordet. Lars, værsgo. Jo, tak. Spændende konference, og masser af gode pointer til, hvorfor at CT er så væsentligt. Jeg tænker, jeg godt lige vil leve lidt op til din betegnelse af mig som Frans Beckenbauer. På den måde, nu skal vi jo til at score nogle mål. Altså, jeg tænker, vi behøver ikke så meget mere at snakke om, hvorfor det er nødvendigt at lade det indgå i gymnasiet. Fordi det er vi nok, i hvert fald også der er samlet her, og jeg tror også rigtig store andre dele af sektoren er enige om, at det skal det. Men vi skal i gang med det, og der tænker jeg, at der er to væsentlige led i det. Der er dels undervisningsministeriet, og så er der den lokale ledelse. Så man kan sige, samlet så handler det altså om, at vi skal have en ledelses fokus på de her ting. Det er fint, at vi laver bottom-up forsøg og laver bottom-up projekter, men det skal også være således, tænker jeg, at vi i ledelsen både lokalt, men også i ledelsen på UVM får lagt en strategi, således at det bliver et fælles projekt for skolerne, det bliver et fælles projekt for sektoren, og det bliver en måde, som vi får gennemført nogle ændringer i et ret hurtigt tempo. Danske Gymnasier er kommet med nogle anbefalinger i den anledning, så sent som december 2020, og Danske Gymnasier er jo altså de danske STX's sammenslutninger, og der tales der om, at der er to ben i det. Læreplanerne for alle fag skal gennemskrives, således at de får et element af digital dannelse og evne til at skabe og bruge digitale redskaber og metoder. Og så er der den anden del af det, hvor vi foreslår, at der skal oprettes et nyt gymnasialt fag. Så vi siger altså ikke enten i fagene eller som fag, vi siger faktisk både og. Og det fag skal nok ikke være det informatikfag, som vi kender nu, men et fag, som ligger mere i retning af teknologiforståelsesfaget i folkeskolen. Ja, jeg tror, jeg vil holde der. Nu skal vi høre fra Linda Bettina Petersen, som jeg nævnte indledningsvis er gymnasielærer på Rosborg Gymnasium, underviser i historie og samfundsfag. Linda, vil du tage ordet? Det vil jeg gerne, ja. Jamen, det er ganske rigtigt. Jeg underviser i samfundsfag og historie på Rosborg, men udover det er jeg formand for Samfundsfagslærerforeningen. Og mit engagement har været lidt dobbelt. Det startede egentlig med et samarbejde med Mads Eriksen fra Dansk Erhverv, om netop, hvordan man kunne myndiggøre eleverne i forhold til velfærdsteknologi, algoritmer osv. Og så har jeg også noget samarbejde med Lisbeth Knudsen i forhold til algoritmer i forbindelse med mediedækningen. Så jeg har sådan lidt bred interesse i det, og jeg synes jo, ligesom alle andre, der er her, at det er meget, meget vigtigt, at vi får sat fokus på CT og på teknologiforståelse i gymnasiet, så jeg er enig. Jeg har været med i det her projekt i Syddanmark, der hedder Passion for at skabe med teknologi, hvor jeg har afprøvet nogle forskellige ting, og hvor jeg sådan både ser nogle styrker og nogle svagheder. Jeg har faktisk primært arbejdet med netlogo, fordi jeg synes, netlogo er meget intuitivt nemt at forholde sig til for os, der ikke er matematikere og ikke er specielt digitalt egnet. Altså jeg har det ikke særlig nemt med hvordan jeg selv skal lave noget deri, men jeg kan bruge det, og jeg kan bruge det intuitivt. Så jeg synes, der er nogle meget store fordele i netop at bruge netlogo.
Men fra et lærerperspektiv, så er jeg jo så nok en blandt de få, der synes, det er rigtig spændende at kaste mig ud i. Så vi har også en udfordring i, at vi har nogle kolleger, som har det svært med at kaste sig ud i sådan noget. Og det synes jeg er lidt specielt i samfundsfag, især fordi det er samfundsfag, jeg primært har arbejdet med, skal jeg sige her. Og der er vi jo vant til at bruge modeller, vi er vant til at bruge Excel, vi er vant til at bruge vismandsmodeller og sådan noget. Og der synes jeg jo faktisk, at netlogo og noget af det nye med programmering faktisk giver en anden dimension til det, fordi man lige pludselig får, kan man sige, hænderne i maskinrummet og kan se, hvordan modellerne er bygget op. Og det giver jo en høj grad af måludvikling, kan man sige, i forhold til det her med digital dannelse, fordi det jo også kvalificerer de unge til at kunne forholde sig kritisk til økonomiske modeller osv. Så for mig at se, kan samfundsfag bidrager rigtig meget til en forståelse af netop, hvad er det for nogle beslutninger, der bliver truffet i landet, og på hvilket grundlag. Når vi nu beslutter os for, at de ældre skal have robotstøvsuger, jamen, hvad er det så for nogle ting, vi programmerer dem til? Hvad er det, vi vil opnå med det, og hvad er det for nogle konsekvenser, det får? Så jeg synes, for nogle fag er det nemmere end andre. Jeg synes, med historie har det været lidt svært, fordi det tit blev mig, der lavede modellerne, og eleverne, der bare brugte dem. Men jeg synes netop også her kommer netlogo ind og giver nogle værktøjer, fordi man kan arbejde i koderne. Så for mig at se, så handler det om, at vi skal have informatik, eller hvad I nu vil kalde det, det vil jeg så ikke forholde mig til som lærerperspektiv. Men jeg synes, det er meget, meget vigtigt, at vi får et fag, der gør det her i højere grad, end vi andre kan. Men jeg synes også, det er helt ekstremt vigtigt, at vi får givet vores kolleger nogle værktøjer, som er intuitivt nemmere at gå til, og som de kan bruge, sådan at vi får, kan vi sige, alle fag med inde på den her dagsorden. Så jeg tænker også, det var mine indledende ord til det her. Mange tak, Linda. Mange tak. Som ramme for hele debatten her, der har vi talt om i panelet, at vi vil fokusere på dels på status, men det har vi jo fået så fornemt i løbet af dagen, men også så især på muligheder og udfordringer. Og I har alle sammen, I tre, der lige har været på banen, berørt nogle af de udfordringer. Lars, du sagde det på den måde, at man skulle agere både i forhold til lokal ledelse på gymnasierne og så i forhold til ministeriet. Det er jo sådan i dag, at mange lærere kæmper en ensom kamp for at få det her ind, og i takt med de her projekter, så er der flere, ikke bare informatikundervisere, men også lærere i andre fag, som ser nytten af det her, og det er jo godt, men det er jo stadigvæk kun ganske få lærere, som kommer i berøring med det her, og Linda, du siger også den her udfordring med, at det er jo en ny sproglighed, man skal lære at mestre. Og det er svært at have visioner for den, før man har lært det. Der er også lidt hønnen og ægget, som Marie-Louise var inde på tidligere i dag. De der udfordringer med at handle lokalt, med lokal ledelse og lærer, hvad kan man gøre der? Må jeg høre nogle synspunkter på det? Må jeg sige noget der? Nu bragte jeg det jo så på bane, og jeg tænker sådan helt lavpraktisk, som vi har gjort på mit gymnasium for eksempel, at få sat sig ned med ledelse og lærer, og gerne også med elevrepræsentanter, og få lavet en IT-strategi for skolen, som eventuelt kunne indeholde en målsætning, et ønske om, at der skal indgå forskellige problemstillinger i de enkelte fag, således at man sådan set gør det samme som læreplans, som står i læreplanerne, men således at man internt forpligter hinanden på at faktisk gøre det og hjælpe hinanden med at finde nogle modeller, det kan gøres til, og så endelig også få det erfaringsudvekslet og få det evalueret. Så er det netop ikke den enkelte lærer og den enkelte ildsjæl, der står for det, og så kunne man jo også set fra et skoleperspektiv allokere nogle ressourcer til det, hvis man blev enige om, at det var et fælles projekt, man var i gang med. Det var et dejligt konkret forslag. Jeg ved jo næsten et oplæg. Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil score, eller i hvert fald forsøge. Er der andre fra panelet, der vil? Ejgil, du har markeret her. Jamen, jeg synes, det lyder glimrende, det Lars foreslår. Spørgsmålet er jo bare, hvordan kommer man i gang ud i de enkelte fag med at arbejde med noget håndgribeligt IT, altså det er jo i hvert fald en af de bud, vi har i vores projekt her med Computational Thinking, det er, at det er altså på et niveau, så vi kan komme ud i fagene med det, og det vil sige, at man ikke
man skal ikke på en meget stor efteruddannelse, man skal ikke bruge en masse tid, som er spildt i forhold til det, man laver i faget, men det er en del af faget. Kan det indgå i din IT-strategi, Lars? Altså bestemt, altså strategien skulle bestå i, at man beslutter sig til, at man vil gøre det. Det der så er det I har så har lavet, det er jo, at der så faktisk er nogle praktiske muligheder for så at gøre det. Så bliver det jo ikke bare tom snak. Så siger vi jo, når vi nu har besluttet at gøre det, så henvender vi os til dem og dem og dem og sætter det der efteruddannelse i gang, for eksempel. Så på den måde er det jo fint. Det jeg bare efterspørger, derfor jeg sætter lidt vægt på, det er, det kommer jo ikke af sig selv bare fordi, at biblioteket er der, bare fordi, at, skal vi sige, at uddannelserne er der på uni. Der skal jo være noget ledelsesmæssig kraft, der siger, at det er det, vi vil. Helt enig. Jeg ved ikke, om vi skal række hånden op, eller hvad? Det er fint, bare tage ordet, når der er en naturlig pause. Altså, jeg er fuldstændig enig med Lars, fordi jeg vil også sige, at en af grundene til, at jeg har kunnet det, jeg har kunnet, det er, at min skole jo også har noget, der ligner en IT-strategi og er med i nogle af de her ting. Jeg håber også, at Egil Dixon snart vil lægge noget op om det her DASK-projekt, fordi det er jeg sikker på at kunne have interesse også med samfundsfag. Men jeg synes også, altså det der er problemet, det er jo, at vi skal have det spredt ud. Og der er min erfaring, at vi ikke er ret gode til at bruge hinanden på tværs. Altså, jeg er jo også jævnligt i kontakt med rektorforeningen og de andre faglige foreninger, GL og så videre. Der tænker jeg jo, at det jeg oplever blandt mine kolleger, det er, at de faktisk efterspørger forløb, der er forholdsvis færdige, fordi man har så travlt. Og der tænker jeg, hvorfor er det, vi ikke laver et eller andet fællesskab og får nogle af de ting her spredt? Altså vi har for eksempel en Facebook-gruppe, hvor der er rigtig meget videndeling, og når vi mødes i pædagogisk samarbejdsudvalg, så er der også rigtig meget. Så jeg tænker, det kunne jo også være noget med, at man ovenfra lagde en strategi om, hvordan får vi det her ud til lærerne, hvordan får vi det didaktiseret, sådan at det er forholdsvis nemt at gå til. Fordi så tænker jeg faktisk, at vi kan få, så tror jeg faktisk godt, at vi kan få lærerne i tale. De higer jo efter nogle gode idéer også, især efter corona, at hvordan kan vi gøre undervisningen mere spændende, ikke? Jeg har selv snakket lidt med Morten Damsgaard Madsen om at lave noget kursus, hvor vi skal prøve at bruge de her. Og så tænker jeg, at vi kan prøve at tage den derfra, ikke? Men jeg synes, brug de der faglige foreninger, brug måske rektorforeningen, jeg ved ikke, hvordan, nu kender jeg dem jo så andre omveje, men de midler, der er, kontakter, der er, ikke? Yes, du det. Dejlige, konkrete og konstruktive forslag. Tusind tak skal I have. Andre, der vil byde ind? Jeg bliver spurgt i chatten om, hvorfor jeg siger et mere teknologiorienteret teknologiforståelsesfag som et obligatorisk fag i stedet for informatikfag. Og det er sådan set heller ikke vigtigt, hvad vi kalder det. Men Katrine Madsen fra UVM peger jo på, at problemstillingen i det, netop at det fag, som vi har nu, informatik, har jo ikke den helt store appel til eleverne. Altså det er jo ikke mange frivillige hold, der kan oprettes, og så må man jo så se ind i, jamen, hvad kan årsagen til det så være? Og der er det så vores og mit bud, at det måske er nogle fag, som skal, eller et fag, som skal spredes lidt mere ud, løsnes lidt mere, lidt fra en matematikafhængighed, og så lidt mere over til et meta-niveau, som de har på folkeskolen. Det er bare et bud, men hvis vi laver et obligatorisk fag, så skal vi jo også sørge for, at det er et, som eleverne kan genkende sig selv i. Markere. Ja, må jeg svare på det? Altså, informatik er ikke meget matematisk. Informatik og folkeskolens fag, teknologiforståelse, dækker mange af de samme fagligheder. Informatik er et meget bredt fag, et generalistfag. I forhold til programmering for eksempel, som er et fag, hvor der har vi det matematiske og det nørdede. Det, som jeg ser som problemet, det er simpelthen, at eleverne de kender ikke faget. Og så vælger de det selvfølgelig heller ikke, når de ikke kender navnet. De aner ikke, hvad det er. De har aldrig hørt ordet informatik, før de startede i gymnasiet. Ja. Jeg tror, at det, som jeg kan se med min erfaring, er en del af udfordringen her. Det er sådan set det, som I også har berørt i jeres konstruktive forslag til, hvordan vi kan komme videre.
det er en manglende fagkultur omkring de her ting, at der kan udvikles ting, man kan godt sætte lidt i gang med ildsjæle og god vilje og for eksempel projekter som det her, men det er jo relativt få i det store billede, som bliver involveret. Og det samme gælder sådan set jo, som Katrine er inde på, informatikfaget, fordi det har karakter af at være et valgfag. Og der kan være mange ting, der kan også være noget fagkultur i det, som skal udvikles. Men at samtænke en progression fra folkeskolen og til ungdomsuddannelse, det vil være helt naturligt. Jeg har også den opfattelse, at den er ikke så langt væk, som man måske kunne tro. Men den diskussion synes jeg ikke, vi skal tage her. Det vigtige, det er, hvad vi kan gøre konkret. Og Lars, du pegede på både lokal strategi, og Linda, du pegede på lærerforeninger. Der er nogle centre på universiteterne, der beskæftiger sig med det her. Der er mulighed for samarbejde. Der er mulighed for, at alle aktører kan steppe op, om jeg så må sige, på den her dagsorden og ville den. Og så synes jeg måske, der er noget. Jeg ved godt, det er fornemt at pege på det politiske system, men der skal jo ressourcer til. Det, som er ambitionen, det er at udvikle en helt ny faglighed, som ingen af os har haft, da vi selv gik i skole, hverken i folkeskolen eller i ungdomsuddannelserne. Og dengang informatikfaget blev lavet tilbage i 2009-10, der var det med en melding fra undervisningsministeriet om, at det måtte man gerne, men der var ingen ressourcer hverken til at undervisningsudvikle, til at udvikle materialer, til at efteruddanne lærere eller noget som helst. Og hvordan kan man etablere en ny faglighed, en ny fagkultur uden at investere? Det spørgsmål synes jeg er vigtigt at stille og vigtigt at få adresseret, sådan så det her også bliver... Tak fordi I selv bider til bolle og gerne vil steppe op, men jeg synes også, vi har behov for på nationalt niveau at få prioriteret det her. Det gælder jeg ikke på, at der er nogen, der kan være uenige i, men spørgsmålet er, hvordan vi får det til at ske. Ejgil og Hanne har begge... Hanne, vil du starte? Ja, for nu er den begyndt at snakke om det politiske niveau, og så er det jo altid at spidse øre, for så er der som regel nogen, der vil have nogle penge. Jeg synes jo også, at der er god grund til netop at være opmærksom på det, også fra politisk niveau, og så sige, jamen hvis vi nu skal videreudvikle noget, hvis vi nu skal et andet sted hen, så skal det jo have en bevågenhed. Men jeg synes måske at sige, at informatik som fag, at det er bare det, vi putter en masse penge i. Jeg kan jo egentlig bedre lide tanken om, at vi får det her, skal vi sige, integreret i alle fagene. Fordi det er, du egentlig har et perspektiv alle steder. Og så er man nødt til egentlig tilbage til det, Lars Kuhn startede med, at man netop sætter sig ned, helt på lavpraktisk, sætter sig ned og siger, hvordan får vi det ind i det her fag? Og hvordan får vi det ind i det her fag? Men så kan jeg også måske nogle gange forestille mig en kobling, når der sidder nogen som mig, som absolut ingen, og som jeg siger det, ingen forstand har på, hvordan det rent teknisk fungerer, men godt kunne se nogle perspektiver i, hvad det kunne blive til. Så kunne det måske også være der, hvor historielæreren siger, hvad nu hvis vi kunne gøre sådan og sådan, hvis man nu sad med et eller andet materiale foran sig, man kunne klikke sig dybere og dybere ind, man kunne godt forestille sig, hvordan det skulle opbygges, men man har ingen hunds chance for at gøre det. For eksempel sige, nu tager vi et fly ind over middelalderby, så klikker du på et hus, så kommer vi ned i huset og ser det. Det er jo noget af det, der er udviklet. Der kunne være rigtig mange ting, hvor man tænkte, det materiale skulle udvikles, og det er jo der, hvor man kan sige, der ville der måske skulle smides nogle penge i. Men der skal også nogle tanker i, hvad er det inden for hver enkelt fag, vi kunne udnytte nogle muligheder, som vi kan forestille os der, men som vi ikke ved, om der er. Og det er jo der, jeg tænker, det er mere end egentlig, skal vi sige, et rent informatikfag. Men jeg synes der også, der skal være plads til begge dele. Men jeg er sådan set begejstret for, at hvis I vil integrere det i fagene, fordi det er det, jeg kan se, der bliver fremtiden. Det bliver det, der kommer til at bringe os et andet sted hen. Og før man begynder at sige, at det kan da ikke lade sig gøre, så vil jeg sige, sådan en uddannelse som TAU, vi har oppe i, som vi kalder den, animationsuddannelsen i Viborg, det er jo en kombination af f.eks. computer, men også rigtig meget håndtegning og andre måder at tænke ting på og lave spil og udvikle konstruktioner. Udvikle helt nye ting. De frontrunners, de verdensberømte, der kommer studerende fra hele verden. Det kan vi lave meget mere af i Danmark, fordi vi har et godt uddannelsessystem, som I er med til at være sikre. Vi kan sagtens tænke det her ind. Jeg synes, vi skal gøre det nu, før de gør det i alle mulige andre lande. Tusind tak, Hanne. Og Eichel, du markerede også... Jamen, jeg kunne godt tænke mig at høre fra Katrine i ministeriet. Katrine, hvad tænker I forhold til det der med at få det ud i fagene? Altså, informatik er en problemstilling, og den har du berørt, men hvad tænker I på, at vi skal lave en massiv indsats for, at det bliver en del af fagene? Og den tankegang, som ligger i vores computational thinking. Kommentar til det?
Ja, altså gymnasieloven har jo de der fire kompetencer, hvor digitale, elevernes digitale kompetencer er en af dem. Sidste år var det fokus for vores FIP-kurser i alle fagene. Hvordan man kunne integrere, hvordan fagene kunne bidrage i elevernes kompetencer. Der er lavet nogle vejledninger til de der forskellige kompetencer, og de er ved at blive opdateret i øjeblikket. Mere vil jeg ikke sige om det lige nu. Vi ramte noget. Men tænker, noget. Tænker du, at en indsats på FIP-kurser for det her sat i gang, altså det kan selvfølgelig godt sætte et eller andet i gang, men vi skal vel længere ind i fagene, før det sker noget. Vi skal have en faglig begejstring, før vi kender til det. Altså, jeg bliver taget lidt på sengekanten, fordi jeg er informatikfagkonsulent og faktisk har ikke det store overblik over sådan det generelle på det her område her. Så jeg kan ikke lige svare på det. Der bliver udløjet de der udviklingsmidler med jævne mellemrum fra undervisningsministeriet, som vi har søgt flere gange. Og dem bruger vi jo oftest til at lave udviklingsarbejde i en eller anden sammenhæng. Jeg har selv været med i noget innovation og noget samspil med matematik og samfundsfag. Og jeg kunne da næsten forestille mig, at det ville komme på et tidspunkt med digitale kompetencer også. Og så tænker jeg, så er øvelsen vel at få dem spredt ud, så de kan indgå i skolernes strategi. Det ved jeg så ikke, om Lars han har nogen fornemmelse af, fordi jeg kender det jo kun fra faglig foreningsregi. Men jeg tænker, det var da et sted at starte fra ministeriet. Altså jeg vil gerne benytte lejligheden, og det er ikke kun fordi Hanne sidder her ved siden af, men jeg vil gerne benytte lejligheden til at rose Region Midtjylland, fordi da ministeriet ikke ville give ressourcer til udvikling af informatikfaget i sin tid i 2010, der gav Region Midt ressourcer. Der kom faktisk et projekt, som mange af jer kender, som kørte i 11 og 12, og Region Midtjylland støttede også tidligt, allerede i 16, et lille pilotprojekt omkring det, vi er sammen om i dag, og har så siden støttet meget mere massivt til det store projekt, som det er et af de projekter, vi har hørt om i dag, og Villumfonden har også støttet, og det er jo trods alt noget af en indsats, men vi sidder vel også alle sammen tilbage med, hvordan skalerer vi herfra, fordi det er ildsjæle, og vi ved alle sammen, at når der kommer innovation og nye idéer, så er der nogle ildsjæle, der griber bolden, men hvordan får vi de resterende, jeg ved ikke hvad, 80-90% med, måske ikke dem alle sammen, men mange af dem, hvordan får vi dem med, hvordan får vi det her til at skalere? Kan vi... Hanne? Jamen, jeg kan sige det samme, som jeg sagde til folkemødet for et par år siden, hvor vi stod og diskuterede, hvordan man fik stemfagene, hvordan man fik skabt debat, eller hvad skabt, hvad hedder det, eller fik flere elever til at tage dem. Så stod man og snakkede om brobygning og det ene og det andet, og sige, vi skal starte et helt andet sted. Det hedder begejstring. Det hedder simpelthen at få at sige, hvad kan man forestille sig perspektiver, der var i det her? Hvad kan man til at bruge det til? Hvad kan man til at og forestille, at det kunne være skægt. Altså samme som hvis vi skal have flere indtil på ingeniøruddannelser, eller på naturvidenskabelige uddannelser, så kunne man kaste sig over sådan noget som klima. Har du lyst til at være med til, kære elev, at løse klimaproblemet? Det vil de gerne. Og så er det, at de pludselig begynder at se, at der er nogle perspektiver i at kaste sig over stemuddannelser eller naturvidenskab. Hvis man skal få det her til at blive interessant, så handler det om begejstring. Og de ildsjæle, du snakkede om før, det er faktisk det mest værdifulde. Det er jo dem, der kan skabe en begejstring. Det er deres projekter, der skal bredes ud. Det er dem, der skal næsten skal optages, som vi har gjort i dag, og sendes ud til på gymnasierne, som siger, jamen gud, det er da også rigtigt. Det er da sjovt det her. Man skal sørge for, næsten i Lars Blumens ånd, at sørge for at finde en ildsjæle inden for hver eneste fag, som har lyst til at sige, jeg kan godt se det, jeg har lavet noget, eller den her tanke kunne forholdsvis hurtigt sættes i gang. Så man sørger for en hurtig udbredning med en ildsjæl i starten som minimum, til at sige, det kommer videre det her, det kommer ud, vi kommer hjem med gymnasielærerforeningen, vi er med rektorforeningen, andre har lyst til at tale om det. Og når vi engang igen må ses, måske også nogle konferencer med noget speed dating, hvor man præsenterer, sådan har vi skabt begejstring for det her projekt. Vis det hurtigt til nogle andre, og så for at det kan skaleres op, og man kan tage det med hjem og sige, gud, den stikker jeg i tasken. Det er jo fint, det tager jeg med hjem som undervisningsforløb. Det burde kunne lade sig gøre. I har vist i dag med den her konference med for IT, det kan lade sig gøre, selv en coronatid. Det handler om det. Det handler om at sige, det kan bruges til noget af det her. Vi vil det. Så kommer det.
Jeg tror, du vi skal rammer, nok give nogle penge. Ja, og jeg tror, du rammer helt centralt, Hanne, når du peger på, nu nævner du klima og andre ting, men mere generelt vil jeg sige på anvendelser, at man ikke arbejder med teknologien for teknologiens skyld, men ser, hvad man kan gøre med teknologien, hvilke fantastiske anvendelser den kan have på at forbedre det liv, vi ønsker at leve, og at man alle sammen kan have en aktie i det. Så promovering er en vigtig del af det. Jeg kunne godt tænke mig, at der er cirka 10 minutter tilbage af debatten. Må jeg lige komme ind her? Ja, Lars, undskyld, ja, jeg så dig ikke. Det er fordi, at det er jo så godt, det Hanne siger, og jeg er jo så enig i det, men jeg er nok også nødt til at slå et slag for et godt gammeldags begreb, der hedder styring og ledelse. Fordi vi skal nødt til, læreplaner er gode, at de er beskrevet, og der er vejledninger til. Og det er alt sammen godt nok, men læreplanerne, det at de er skrevet, er jo ikke det samme som, at de bliver udført til punkt og prikke. Altså det er jo således, at den tolkning, eller det, der er imellem læreplanskrivningen og så den daglige praksis, er også der er inden for branchen, i hvert fald ved jeg godt, at der er ikke et en-til-en forhold. Så nogen er nødt til, ud over at det står i læreplanerne, og nogle steder synes jeg faktisk, at det står en lille smule loose og uforpligtende, så derfor kunne jeg godt tænke mig, at man lige tog en gennemskrivning af det. Men derefter, så er vi altså nødt til ude på skolerne, ude i ledelserne og ude på læreværelserne, og så prøve at forpligte hinanden på, hvad det er, så vi vil af det, der står. Og så skal vi sige, lave en lokal oversættelse af den læreplan, således at den bliver både inspirerende, men også forpligtende. Og det der forpligtende gør jo så, at den enkelte lærer ikke kommer til at stå alene med det. Tak, Lars. Det er jo også en god og vigtig kommentar. Jeg kunne godt tænke mig, at vi tager den udfordring op, som du nævner her, og prøver at være helt konkrete på, hvis vi kan finde 3 initiativer, gerne flere. Men her som afslutning, og du har allerede nævnt et, og det er, at man kan gå i gang med lokale strategier og handleplaner på det her område, på de enkelte gymnasier. Der kan være andre lokale, det kunne være lærerforeningerne, det kunne være ministeriet osv. Det kunne være de centre, der er på efterhånden mange universiteter, der arbejder med og gerne vil støtte den her udvikling. Men jeg kunne også godt tænke mig, at vi har minimum et, hvor det ikke bare er lokalt, men også det er fællesskab. Så vi også får gjort noget til sammen, som kan være en flot fortsættelse af det her. Er I med på den udfordring? Linda, lærerforeningerne, hvad kan I gøre? Jamen, vi har jo et fællesskab, så det vil sige, vi kan jo sprede viden ud om, hvad der foregår. Ja. Altså man kan sige, at min kontaktflade går jo igennem det, der hedder pædagogisk samarbejdsudvalg under GL, hvis vi skal ud til alle. Men jeg synes jo faktisk, altså jeg stusser lidt over, at I sådan siger, at der ikke foregår noget, for jeg synes faktisk, at det jeg hører rundt omkring, det er, at skolerne gør meget. Altså nu på vores eget gymnasium i Vejle i Region Syddanmark sker der jo også rigtig meget. Så jeg tænker vel, det er et spørgsmål om at få samlet de initiativer, der kommer. Og der ved jeg ikke, om lærerforeningerne er de bedste, men man kan sige, at jeg har jo et forum, hvor jeg kan sprede viden om forløb og så videre ud. Og det vil jeg hjertens gerne gøre. Altså. I første omgang er det jo samfundsfagslærerne, jeg har repræsenteret, men jeg kan også komme ud til de andre. Jeg tror bare, at det vi skal tænke over med det her, det er, at det, umiddelbart så tror jeg, at de fleste naturfagsfolk vil måske have nemmere ved det end os andre. Det har jeg i hvert fald oplevet. Og der måske også er en større modstand hos humanister og samfundsfaglige, så der skal vi jo i hvert fald ind og have ændret diskursen. Og så vil jeg også sige, altså jeg synes jo, jeg synes jo faktisk, at det er super godt med det her teknologifag i folkeskolen, fordi min erfaring er faktisk, at hvis man i tale sætter det rigtigt, så synes de unge, det er super fedt. Altså jeg har, 10% af mine elever, som vælger at skrive SAP i noget med informatik, fordi jeg har kørt det, jeg har kørt. Mm-hmm. Så jeg vil da tro, hvis man kan få det sat i værk i folkeskolen, så kommer det også i højere grad i gymnasiet. Men altså, jeg ved, det var sådan et lidt politikers svar, men altså, jeg vil rigtig gerne hjælpe, og jeg vil også gerne hjælpe. Jeg synes, der var, ja, Hanna spørger, om der er noget galt i politikers svar. Nej, men det er ikke så konkret lige her, men nu omgår det. Jeg synes, du var konkret, fordi du sagde blandt andet det med at tydeliggøre initiativer, og du har ret i dag, at vi samlede om en konference, hvor det er specielt 2 projekter, støttet af henholdsvis Region Midtjylland og Villumfonden,
og med Danske Science Gymnasier bagved, som vi er sammen om. Men der er jo mange andre projekter derude. Du nævner selv det i Region Syd, og der er regioner og andre steder. Så en tydeliggørelse af det, måske også en forædling af nogle af de materialer, så de bliver gjort let tilgængelige og kan bruges, i hvert fald som prototyper, velvidende, at vi er, der er langt endnu til at, ligesom at få udviklet det her og forædle det her. Selvfølgelig er der det, men jeg ved, jeg ved ikke, om det kunne være et forslag, men altså jeg sidder i bestyrelsen at tjekke det, som forsøger at opbygge sig som sådan en portal, landsdækkende portal til information om fake news, og jeg ved ikke, om man kunne forsøge at lave sådan en landsdækkende portal for viden om, om teknologisk udvikling, altså om det kunne være en vej frem, og der skal vi jo have alle parter ind over, ikke med at bidrage med, hvad man kan, men det kunne jo være et konkret forslag. Markering. Dejligt, og så har der en markering fra dels fra Katrine og fra Lars, og Ejkel, lad os tage i den rækkefølge. Katrine? Ja, Nu så jeg lige i chatten, at Claus Gregersen skrev, at det har altid været et dilemma i forbindelse med IT-fagen, der ikke har været det store kendskab til dem, med tilhørende lavt søgning. Har jeg ikke mikrofon? Jo, jeg har. Med tilhørende lavt søgning af elever, og det ændrer sig ikke af sig selv. Ikke? Og så skriver han, gad vide, hvor mange af de obligatoriske fag, der vil bestå udfordringen som valgfag. Og det, jeg synes nemlig lige præcis, man skal ikke skyde faget i skoene, at de har, at det er svært at få elever til at vælge faget. Mange problemer eller mange ting er nemmere for obligatoriske fag at få gjort. Ja. Det var så lidt embedsmandsagtigt svar. Det er jo også det, du er, så det er jo fair nok. Lars, og så Ejgil til sidst, til at runde af. Du efterspurgte, at vi skal til at runde af, ja, hvad vi konkret kunne gøre. Jeg har nævnt det med ledelsesstrategien, det vil jeg ikke sige mere om. Det kunne da også være rart at få nogle meldinger fra ministeriet om nogle lidt andre eksamensformer. Der har været sådan nogle vinde, der har blæst på det sidste, som om at IT og eksamen, det er noget, som fanden har skabt. Og jo mere vi kan spidse blyanten og sidde med papir og ikke have internetadgang, jo mere styring er der på deres viden. Og den diskurs, for nu at bruge et modord, kunne jeg godt tænke mig at få ændret, således at vi faktisk kan få inddraget anvendelsen af IT i eksamen. Og ikke bare som værktøj, men faktisk også begynde at vurdere elevernes evne til at anvende de her værktøjer. Og det kræver nok, og det kan vi ikke gøre lokalt, det kræver, at ministeriet tager sig sammen og finder ud af, om de vil det. Tusind tak, Lars. Ejgil? Jamen, jeg vil gerne på Danske Science Gymnasiers vegne invitere til et samarbejde gerne med jer i Samfundsfagslærerforeningen og andre gode kræfter, om at vi prøver at udvikle nogle tilbud. Og vi nu har sådan nogle gode rektorer som Lars, der har lavet en IT-strategi og gerne vil sætte noget i gang, så kunne det jo være rigtig godt, hvis vi kunne komme med et tilbud, som siger, jamen vi har faktisk et forløb her, som kan gå ud i langt de fleste fag, så vi kan lave noget skolebaseret efteruddannelse inden for Computational Thinking, for eksempel. Så hvis nogen er interesseret i det, så er vi meget åbne for at samarbejde. Er I åbne for at ændre navn fra Danske Science Gymnasier til Danske Gymnasiefag, for eksempel? Eller noget tilsvarende? Det var det bedste, jeg lige kunne finde på. Det tror jeg ikke, jeg kan sidde og love på det her sted. Men vi er i hvert fald åbne over for, at den erfaring, vi har inden for naturvidenskabelige fag i matematik, sagtens kan bredes ud bredere i gymnasiet. Og så vil jeg gerne sige, det vil jeg gerne arbejde for, at I får nogle penge til, hvis I gør det. Det er godt. Ja. Dejligt. Jeg er helt med. Jeg skriver til dig bagefter, Ejgil. Hvad siger du, Linda? Jeg siger, jeg er med. Jeg skriver til Ejgil bagefter. Jeg har faktisk været med før. Jeg har været coach på samfundsfags- og matematikdelen, så jeg kender det lidt, og jeg tænker egentlig også, altså, vi er jo alle sammen, på en eller anden måde er det jo videnskab, vi bedriver, så jeg tænker, jeg kan også godt kalde mig science, hvis det er det, der skal til, altså. Så jeg skriver lidt til dig bagefter, Ejgil. Det synes jeg helt sikkert. Vi opfatter science som et meget bredt begreb. Political science er vel også science. Ja, det er fint. Og Lars, jeg er så enig i det, du siger med internetadgangen, så det synes jeg også, vi skal arbejde for. Der er dejlig imødekommenhed hele vejen rundt. Jeg synes, det er en kæmpe fornøjelse. Dejlige konkrete forslag. Jeg tror, jeg vil runde af her med også at byde mig på banen med at hjælpe. Og det vil jeg gøre med endnu en gang at dele min skærm. Og lige den her.
inden jeg helt lukker paneldebatten og så videre, så vil jeg lige dels pege på nogle ressourcer her, hvis nogen af jer skulle være interesseret i at grave videre i noget omkring computational thinking, Line, som I har mødt i dag, og tre andre gode kolleger, og mig selv sagde, at hun har skrevet en forholdsvis omfattende rapport, men den er let læst, og man kan også håndplukke lidt rundt omkring om computational thinking, hvorfor, hvad og hvordan. Det er på opdrag og opfordring fra Willumfonden, så også tak til dem for at støtte det initiativ i sin tid. Den er skrevet i efteråret 2018 med alt, hvad det indebærer, men der er i hvert fald noget inspiration at hente. Det, jeg mest vil hente opmærksomheden på, det er det, der er ude til højre, nemlig en podcastserie, vi har lavet på IT Vest for at fremme computational thinking og tænke med maskiner. Og indtil nu har vi produceret i to sæsoner i alt 12 episoder, og vi er i gang med at producere flere. Men det, et af de ting, som blev foreslået, det var jo at tydeliggøre de her initiativer og promovere dem. I den anden sæson, der har vi faktisk tre episoder om de her projekter, om agentbaseret modellering og de her projekter med CT i gymnasiefag. Men vi vil gerne lave mange flere podcasts af de her. Så hvis I har nogle projekter, I gerne vil fortælle om, og I gerne vil være med, så byder jeg endelig til. Send en mail, så vi også kan få lavet podcasts af det. Mange begge små hjælper med til at udbrede det her. Og så må I også gerne gøre reklame på vores podcastserie, så andre, der ikke måske lige er faldet over den endnu, kan høre den. Det kunne også være et bidrag til den fælles oplysning. Så vil jeg ellers bare sige tusind tak til panelet hele vejen rundt. Hanne, Eigil, Lars, Linda og Katrine. Og tak til jer alle sammen derude for også at være med. Tak til jeres gode kommentarer og forslag. Jeg vil lukke den her del af konferencen ned, og ellers give ordet tilbage til Martin, tror jeg det er, som skal slutte af. Ja, tak til Michael for god styring af debatten. Jeg vil også lige tage ordet her og lige runde en lille smule af og sige, at det er helt tydeligt, at udviklingen den stopper ikke her. Der er nogle næste skridt, der skal tages, og jeg kan også høre allerede, at der er mange gode kræfter i gang rundt omkring. Jeg vil også sige tak til både panel og deltagere omkring i forhold til de input til det videre forløb. Jeg har hørt både noget omkring portaler og eksamensformer og strategier og samarbejde og ikke mindst lovning på en hulens masse penge. Nu bliver der grin herovre bagved. Men det er også sådan, at der er jo allerede lavet en masse, som Michael har peget på her sidst, og det sørger vi selvfølgelig også bliver tilgængeligt inde på hjemmesiden. Der skulle gerne, hvis ikke allerede det ligger der, så kommer der lige straks et link op i chatten, for hvor I kan finde alt det her hen, og vi skal også nok sørge for, at det bliver formidlet ud via jeres mailadresse senere hen. Der er jo også den her, der er lavet, som vi også nok skal lave et link til. Men ellers så vil jeg sige tak til alle dem, der har stået bag projekterne. Det er nævnt lidt, at det er jo selvfølgelig her, altså Center for Computational Thinking og Design. Det er DASK, det er Willumfonden, og det er Region Midt, og så har vi selv med fra EU Gymnasium. Men tak til alle bidragsyderne, både dem, der har været til stede her i dag, og dem, der har siddet derhjemme og været med virtuelt. Og tak til alle deltagerne for at holde ved, og ikke mindst for den meget livlige debat, der har været inde i chatrummet, og for de gode spørgsmål, der er stillet. Så tak fordi, at I holdt ved hele eftermiddagen, og held og lykke med det fortsatte arbejde med informatik og computational thinking og alle varianterne derude. Tak for i dag.